Ondskabens mysterium er i disse år igen meget diskuteret. Hvad er det, der får mennesker til at begå meget grusomme handlinger mod andre mennesker? Men måske kunne man i virkeligheden lige så vel diskutere et andet mysterium, nemlig idealismens mysterium. Hvad er det, der får mennesker til, måske med risiko for deres eget liv, at begå heltemodige gerninger? Begge dele, både ondskaben og idealismen, bliver voldsomt aktualiseret, når det handler om krig. Og emnet for de her Rosenkjær foredrag er netop besættelsestiden i Danmark og retsopgøret bagefter. Og det vil altså sige, at idealisterne i det her tilfælde, det er modstandsfolkene. Det er dem, der er heltene i den her historie. I dag i det første foredrag, der vil jeg gerne fortælle om to mænd, som jeg har lært at kende gennem mit arbejde, mit forfatterarbejde om besættelsestiden her gennem de sidste 5-6 år. Det er begge to, nogen jeg vil betegne som helte, og desværre er de begge to døde herinde for de år, hvor jeg har kendt dem, så de kan ikke længere selv fortælle deres historie. Den første vil jeg kalde KK. Han hedder egentlig Jørgen Jespersen, men KK, det var hans dæknavn under besættelsen, og det navn blev han ved med at bruge. Hans kammerater kaldte ham det, da jeg lærte ham at kende, og han kaldte sig det også selv. Når han ringede til mig, så sagde han, goddag, det er KK. Selvom det altså var 55 år siden, han har haft brug for det som dæknavn. KK var en meget særlig mand. Han var en stolt mand. Han var typen, der lavede gymnastik hver morgen og gik lange ture i skoven for at holde sig i form. Og så var der det specielle ved ham, at han var meget lidt pralende. Han havde ellers alt mulig grund til at fortælle, hvad han havde udført, for han var en af de største sabotører og en af de største helte, vi havde i besættelsestiden. Ved at lære ham at kende, har jeg også lært noget andet, nemlig at dem, der fortæller højst og mest villigt om deres heltegerninger, det er måske ikke dem, der har begået de vigtigste gerninger. Og måske er det heller ikke altid dem, der står parat ved mindesmærkerne og hilser på dronningen, som er dem, der har gjort den mest betydningsfulde indsats. Der er ikke nødvendigvis nogen sammenhæng der. Jeg mødte KK i slutningen af 1999. Og på det tidspunkt, der var min viden om besættelsestiden fuldstændig ringe. Den var så ringe, som jeg siden har oplevet, at de fleste andre i min generation og yngre generationer, jeg vidste utrolig lidt, og det lidt, jeg vidste, var for det meste forkert. Jeg havde sådan set heller ikke interesseret mig for besættelsestiden, inden jeg mødte KK. Men min interesse var blevet vagt af en god ven, fotografen Poul Rasmussen, som altid har interesseret sig for besættelsen og forsøgt at få mig interesseret i besættelsen. Og det var så lykkedes for ham der i sommeren 1999, hvor han ved et lejrbål i Rørvig havde fortalt om en modstandsmand, han havde mødt, som havde fortalt om de her likvideringer. Altså at modstandsbevægelsen under besættelsen likviderede 400 danskere, som de mente var til fare for modstandskampen. Min interesse var i starten psykologisk. Hvad er det, der får folk til at begå drab i den gode sags tjeneste? Og hvordan lever de med det i så mange år? Og jeg startede med den her ret naive indfaldsvinkel med at ringe til nogle modstandsfolk. Vil I ikke fortælle om de drab, I har begået? Og de reagerede for det meste ret afvisende. Jeg husker en af de første, jeg ringede til, som simpelthen råbte i telefonen, da han forklarede mig, at det ville han overhovedet ikke tale om. Så det var faktisk lidt af et arbejde i starten overhovedet at få nogen til at ville tale med mig. Og den allerførste, som sagde ja, ikke særlig begejstret eller villigt, men lå så overtalet til at lade mig komme på besøg, det var altså KK. Han fortalte sin egen historie. Jeg var jo optaget af de her motiver. Han kom fra et helt almindeligt borgerligt hjem på Østerbro i København. Og allerede som 16-årig begyndte han at dele løbesedler ud sammen med et par kammerater imod besættelsesmagten. Han lærte sig også at skyde, og det er noget, jeg har mødt hos flere modstandsfolk, at de allerede inden det overhovedet var aktuelt, så lærte de sig at skyde. De havde en fornemmelse af, at det kunne på et tidspunkt være en god idé at kunne betjene et skydevåben. Gennem en gymnasiekammerat kom KK i kontakt med BOPA, den kommunistisk ledede modstandsorganisation i København. Og der skal jeg skynde mig at sige, at det vidste han jo ikke selv. Han gik ikke hen et sted og meldte sig ind i BOPA. Faktisk fandt KK først, fortalte han mig, efter befrielsen ud af, at det overhovedet var BOPA, han havde været medlem af. Den måde fungerede det også på dengang. Han var kun 16 år, og det er noget, jeg flere gange har skulle minde mig selv om, fordi de modstandsfolk, jeg har mødt, og dem vi ser i fjernsynet, det er jo nu
modne mænd og kvinder, det må man sige. Efterhånden er, skal man have, i hvert fald være 80 år, hvis man skal have været aktiv i modstandsbevægelsen under krigen. Men de var jo ikke 80 år dengang. Mange af dem var faktisk så unge som KK, 16, 17, 18 år. Og nogle modstandsfolk har sagt, at var man meget ældre end 25, ja, så duede man ikke rigtigt. Der manglede en særlig form for dristighed, man måske kun har, når man er helt ung. Så de aktive sabotører, de var sjældent særlig gamle. KK forklarede også, at han var den første, der gjorde opmærksom på, at det her med generationerne også havde en betydning for overhovedet at blive og gå aktivt ind i modstandsarbejde. Der var også et generationsspørgsmål. KK sagde, vi var stærkt provokeret af, at den ældre generation totalt havde svigtet ved at sælge landet uden at gøre modstand. Altså, at landets produktion, især af madvarer, jo blive sendt ned til Tyskland, den krigsførende nation. Og i det hele taget bøjede man alt for villigt nakken, synes de unge modstandsfolk, for alle de krav og bestillinger, der kom fra tyskerne. Vi følte et stort raseri mod de ældre, sagde KK, som blev ved med at give efter og dermed forråde landet. Jeg kan ikke huske det. Jeg er ikke sikker på, at KK selv brugte ordet ungdomsoprør. Det har jeg så kommet til at tage i min mund sidenhen. Og det viser sig at være meget kontroversielt. Det er der bestemt nogle modstandsfolk, der overhovedet ikke har lyst til, at der skal være tale om et ungdomsoprør. Der var endda en, der skrev læserbrev og mente, at nu var det mig, der forrådte modstandsbevægelsen, fordi jeg talte om ungdomsoprør. Og jeg vil skynde mig at sige, at det er selvfølgelig ikke nedsættende men. Det gav bare mening for mig. Jeg kan måske godt forstå, at der er nogle ældre mænd og kvinder, der ikke har lyst til at blive associeret med et andet ungdomsoprør, nemlig det i 68, for der var måske for meget hippie og hashrygning til, at det helt bekommer dem vel. Men den mening, det gav for mig, var, at der også var et element af ungdommens oprørstrang. Der var også et element af noget anti-autoritært oprør. Man gjorde præcis det modsatte af, hvad landets magthavere, hvad regeringen, hvad folketing, hvad kongen, hvad de ældre generationer sagde, at man skulle gøre. Der var også et anarkistisk element, synes jeg. Et element af, det var selvfølgelig på trods af alle love og regler, det er klart. Alt modstandsarbejde var jo sådan set forbudt. Og der var også den anarkisme i det, at det var meget organiseret, sådan at folk tog sagen i egen hånd. Der er tit modstandsfolk, der har gjort mig opmærksom på, at det jo ikke var nogen her. Der var ikke det der med et værvekontor, og der var heller ikke en generalstab, der bestemte, hvad der skulle ske. Det var i høj grad noget, man selv besluttede i grupper eller individuelt. Det var i høj grad anarkistisk organiseret, kan man sige. Det var ikke noget, der blev ledet af en generalstab. Og det var også meget individuelle motiver, der drev modstandsfolken. Jeg har ikke fundet to, der kommer med den samme forklaring på, hvorfor de gik ind i modstandsbevægelsen. Et af de forklaringer, der har sagt mig noget, det er Tage Skov Hansen, forfatteren, som også var modstandsmand under besættelsen. Han sagde, det var faktisk ikke argumenter, der kunne få en til at gå ind i modstandsbevægelsen. Det handlede om at finde ind til et hårdt sted i sig selv, sagde han. Og så klappede han sig sådan et sted omkring solar plexus. Et sted, hvor man ikke var til at diskutere med. Han sagde, at dem, der lod sig overbevise af argumenter, jamen de holdt alligevel ikke, når det kom til stykket. KK, han fandt altså det her hårde sted i sig selv. Han blev leder af sin egen afdeling, der kom til at hedde afdelingen KK, og han var reelt en slags sabotagechef i BOPA. Det var ham, der organiserede og ledede mange af de store sabotager her i København, som siden er blevet berømt, og det man nævner, når man skal tale om de store sabotager. Det er BRV's maskinfabrik, det er Torotor, Globus og Riffelsyndikatet i Frihavnen. Det sidste var en af de virkelig store våbenproducenter til tyskerne. Og det var en fantastisk aktion, man lavede for at trænge ind på Riffelsyndikatet, som var meget stærkt bevogtet af tyskerne. Man trængte ind ved højlys dag. En stor gruppe modstandsfolk trængte ind af forskellige indgange. Man havde sågar tre lastbiler med, som man altså rykkede ind igennem portene. Og så anbragte man ikke mindre end 400 kilo trotyl, 12 forskellige steder på fabrikken, sørgede for at få arbejderne gennet ud, og så sprængte man det hele i luften. Det var krigens voldsomste sabotage, og den medførte, at BOPA fik et lykønskningstelegram fra general Eisenhower, altså de allieredes øverstkommanderende. Og lederen
af den her fabelagtige og veltilrettelagte aktion, som stort set ikke kan lade sig gøre, hvis man tænker efter. Det var altså KK, en gymnasieknægt på 17-18 år. KK udførte også likvideringer, og det gjorde han, fordi at det var noget, han som modstandsleder kunne komme til at sætte andre til, og så synes han, der var en rimelighed i, at det var noget, han også selv havde erfaringer med. Det siger også noget om hans klasse, synes jeg, at have den tankegang. KK deltog i dobbeltlikvideringen af to nazister ude på Nørre Allé i Glostrup. Og jeg kan huske, at han fortalte om det allerede den første gang, jeg var ude hos ham. Lidt senere på formiddagen, så havde han været ude hos sin kone og bede om, hun satte frokosten på bordet. Det var sild og snaps og ost. Det har jeg spist rigtig meget af til frokost hos modstandsfolk. Jeg kan faktisk huske, at KK's kone sagde til ham, om han nu var sikker på, at jeg kunne lide den slags mad. Og så sendte KK mig et blik, og så sagde han, ja, ellers så kan han sgu æde en banan. Men da han var ude og sætte frokosten i gang, så kom han tilbage i stuen, og så stod han i døren, og så sagde han, at det var egentlig mærkeligt, fordi den her likvidering, han havde været med til, for det var kun nogle ganske få år siden, at han havde opdaget, eller fået at vide, hvem det egentlig var, han havde slået ihjel. Den ene af de to, han var med til at skyde med maskinpistoler den dag. Det var nemlig Leif Panduros far, fortalte han. Åge Petersen hed han, og han var altså nazist og arbejdede med propaganda for tyskerne. Leif Panduros far, det gjorde indtryk på mig. Jeg havde selv læst Leif Panduro, set hans tv-spil i fjernsynet allerede som dreng. Og der var noget, der blev mere nærværende. Det var en forfatters far, han havde skudt, og da jeg fortalte det til folk, så var der nogen, der vidste mere om den slags end jeg, som sagde, jamen så, Leif Panduro var allerede dengang død for mange år siden, men hans bror, også en forfatter, Ulrik Kors Petersen, lever stadigvæk. Og der var folk, der vidste, at Ulrik Kors Petersen havde aldrig var meget interesseret i det her drab, selvfølgelig. Hvem ville ikke være det, hvis ens far havde slået ihjel? Det havde betydet meget for ham, og han vidste ikke, hvem det var, der havde dræbt hans far. Der stod jeg for første gang i den situation, at jeg synes ikke, jeg kunne offentliggøre et interview, så han ligesom skulle have, Ulrik Kors Petersen skulle have den her besked ved at slå op i sin avis. Så jeg besluttede, at jeg ville skrive et brev til ham. Og det var første gang, jeg skrev et af mange mærkelige breve. Fordi det er mærkeligt at skulle skrive et brev, hvor man siger, ja, jeg har altså været ude og tale med den mand, der har dræbt din far. Og jeg er godt klar, at du ikke ved, hvem han er, men nu har jeg altså lavet et interview med ham. Og ja, hvis du vil tale med mig, er du velkommen. Jeg har skrevet mange af den slags breve, som handler om liv og død, og hvor man sidder længe efter at have skrevet kære og et navn, og for at finde ud af, hvordan skal man overhovedet ligesom komme i gang med at fortælle det, man nu skal fortælle. Interviewet med KK var et kvantespring for mig i mit arbejde, også i mit liv. Og det var det også, fordi at jeg allerede der under mit første interview fandt ud af, at her var at det her var komplekst. Der var en modsætning i det. Her stod jeg utvetydigt over for en helt, men jeg kunne også hurtigt se, da han fortalte om den her likvidering, og der var sønner af den likviderede, at heltenes heltemodige handlinger havde konsekvenser, og de havde også konsekvenser for nogle familier, nogle børn, nogle koner til dem, der var blevet slået ihjel. Det er en anden historie, som jeg vender tilbage til i et senere foredrag. Den anden mand, jeg har kendt, som jeg gerne vil fortælle om i dag, han hed Christian Hansen. Han var i mange år frisør på Fyn. Og han kom meget tidligt med i de første kommunistiske modstandsgrupper i Odense. Det er gået op for mig her i mit arbejde, at kommunisterne har jo udgjort en utrolig væsentlig del af modstandsbevægelsen. Meget mere, end jeg synes, man ligesom har, at det billede, der er blevet tegnet bagefter, siger. Og man kan være meget uenig med kommunisterne i mange ting. Men jeg har i hvert fald fået stor respekt, fordi at kommunisternes og de kommunistiske modstandsorganisationers indsats, den har været præget af noget meget velorganiseret og målrettet. Man har vidst ret præcist, hvad det var, man gjorde. Man havde også erfaringer, for eksempel fra Spanien at trække på. Christian var 78 år, da jeg mødte ham første gang i hans lille rækkehus uden for Odense, og det var en sommerdag, og han startede med at vise mig rundt i haven. Han havde lige købt i dyredomme nogle engelske roser,
som han var meget glad for. Og vi var også inde i drivhuset og se, at det gik godt med tomatplanterne. Christian fortalte, at han var ud af en socialdemokratisk familie, og de havde haft politiske flygtninge fra Tyskland boende allerede før krigen. Og det vil sige, at Christian og hans brødre, de vidste meget tidligt godt, hvad det handlede om i Tyskland. De vidste godt om nazisternes fremfærd over for jøder og andre. De vidste om koncentrationslejre på et tidligt tidspunkt. Hans motiver var der ikke noget at tage fejl af. Det ville han ikke finde sig. Han havde mødt mennesker, der havde oplevet, hvad nazisternes fremfærd betød. Christian var en mand, der fortalte utroligt direkte. Han var for eksempel den første, der gjorde mig opmærksom på, at det ikke er nogen let sag at slå et andet menneske ihjel. Hvis man som dreng har set mange cowboyfilm, så tror man måske, at man på lang afstand kan skyde et menneske, og så falder de ligesom sådan lidt smertefrit af hesten, og så er det overstået. Sådan er det ikke i virkeligheden, forklarede Christian. Det, som er så ubehageligt ved at slå folk ihjel, er, at man skal meget tæt på sit offer, for at være sikker på, at den pågældende bliver dræbt. En dag fortalte Christian mig om måske det ubehagelige. Det var en af de dage, hvor han faktisk gik i stå og ikke kunne fortælle sin historie færdig. Men han nåede at fortælle, at en dag han havde været ude og likvidere, og han var kommet hjem til sit værelse, så opdagede han pludselig, at han havde noget klæbrigt, der hang løb ned af hans skjortebryst. Og det gik et stykke tid for ham, før han fandt ud af, hvad var det, han havde fået på sig. Det var, viste sig, offrets hjernemasse. Hvis man har oplevet det, oplevelser af den slags, så forstår man, eller når man hører om oplevelser af den slags, så forstår man, hvad det er, hvad det vil sige, hvad det er for noget, man sidenhen skal leve med. Og Christian var også en af de første, der fortalte mig om, hvilke konsekvenser det havde haft for mange af hans kammerater og for ham selv. Allerede lige efter befrielsen, der var der to af Christians kammerater fra hans modstandsgruppe, som begik selvmord. Og siden brød den ene efter den anden af de her unge mænd sammen i årene efter befrielsen. Christian begyndte også selv ret tidligt at få forskellige former for nerveberoligende medicin, og han fortalte meget om, hvordan den her angst, han havde, tog til. Det var noget med døre, der smækkede for hurtigt, taxaer, der holdt ude på vejen og den slags. Han begyndte efterhånden at sætte sig ned i kælderen. Han sad aften efter aften nede i kælderen alene og var bange. Det var ikke noget, man som mand talte om. Han fortalte ikke sin kone om, hvordan det havde det. Han gik væk og sad alene med sig selv og var bange. Efterhånden blev det så slemt op igennem 60'erne, at han fik svære og svære ved at passe sin frisørsalon. Og sidst i 60'erne brød han simpelthen sammen. Han måtte sælge sin salon, og efterhånden var han en af de patienter, der gik ud og ind af det psykiatriske hospital i Odense. Han forsøgte også et par gange at begå selvmord for at slippe ud af det her uudholdelige stemning, han kom i gang på gang. For Christian, der var løsningen faktisk, at han fandt ud af at tale om de her ting. Der gik mange år. Han var psykiatrisk svingdørspatient i mange år, og først 35 år efter krigen, hvor der var en fornuftig læge åbenbart, der fik ham sendt over på noget, der hed Vejle Nervesanatorium. Der mødte han en kvinde, en kvindelig psykiater, som ligesom så mange andre prøvede at få ham til at tale om besættelsen. Der var nok alligevel nogen, der havde en fornemmelse af, at en årsag til, hvordan Christian havde det, kunne findes i nogle oplevelser under besættelsen. Men Christian var stået af alle de andre gange, han havde afvist, og der var ikke nogen, der det var lykkedes for at få ham til at fortælle. Men det lykkedes altså for den her kvinde. Hun startede sådan stille og roligt de første par gange med at snakke om hans søskende og den slags ufarlige ting. Og så fik hun ligesom langsomt drejet sig ind på det. Og efter nogle uger lykkedes det hende altså at få Christian til at fortælle om de likvideringer, han havde deltaget i. Det havde i det her tilfælde nærmest mirakuløs virkning for Christian at begynde at tale om det. Da han kom ned på Vejle Nervesanatorium, der havde han talt op 23 piller hver dag af forskellige slags nerveberoligende psykofarmaka, sovemedicin. Efter nogle få uger efter, at han var begyndt at tale om de her ting, der kunne han stille og roligt lægge den ene tablet efter den anden fra sig. Og til sidst var han nede på kun at skulle tage en enkelt sovepille, inden han skulle i seng om aftenen. Psykiateren fik ham også overtalt til at tage ud og fortælle om de her ting til andre. Det mente hun ville have en god virkning på ham. Og han, det første sted, det var en efterskole i nærheden af sanatoriet nede ved Vejle Fjord.
Og der var han simpelthen ude at holde foredrag for eleverne. Og Christian fortalte, hvordan han meget kort inde i foredraget, da han skulle begynde at fortælle om de her ting, der gik han simpelthen i stå, og så begyndte han at græde. Han stod foran en stor sal af børn, unge mennesker, og så stod han simpelthen og græd. Og det var en katastrofe for ham. Men han opdagede, at nede i salen, der sad de her elever fuldstændig bumstille. De sad simpelthen og ventede på, at Christian han kom op igen, at han var parat til at tale videre. Og det kom han, og han talte videre, og han brød sammen igen, og de ventede, og han talte videre. Og det var en epokegørende oplevelse for ham, og han begyndte at tage rundt og fortælle elever, og har bidraget meget, tror jeg især på Odensekanten, til at nogle unge mennesker og børn, folkeskoleelever, har fået et meget mere direkte indtryk af, hvad modstandskamp og krig det vil sige. Men Christian er på den måde en undtagelse, ligesom likvideringerne blev holdt hemmelige og var tabubelagt i årene efter krigen og har været det i mange år. Sådan har der også været tavshed om konsekvenserne for dem, der udførte drabene. Jeg har spurgt mange modstandsfolk, og de fortæller stort set alle sammen, at det var ikke noget, man talte om. Hverken lige efter drabet eller efter krigen talte man med sine kammerater om det. Og mange har ikke engang fortalt, hvad de har lavet til deres kone, til deres børn. Jeg har i nogle tilfælde faktisk mødt mennesker, når jeg vedholdt foredrag, som fortæller, at det var først, da de læste min bog om likvideringerne, at det gik op for dem, hvad deres far eller deres farfar faktisk havde foretaget sig under krigen. Der er nogen, der mener, at jeg har brudt en tavshed, som ikke skulle have været brudt. Nogle modstandsfolk mener, at man indgik en eller anden form for aftale efter krigen om, at de her likvideringer, det talte man ikke om. Og den tavshed har jeg så brudt ved at begynde at skrive om den, og ved åbenbart at kunne overtale nogle modstandsfolk til også at tale om det. Det har indimellem ført til nogle meget voldsomme oplevelser. Og en af de første gange, jeg oplevede, hvor heftige ting, der var på spil, det var, da jeg var lige præcis i Odense, hvor Christian kommer fra, og holde foredrag. Der var mødt en modstandsfolk og hans kammerater op, og den her modstandsmand mente, at jeg havde lokket og misbrugt Christian til at fortælle om de her ting, at han ikke havde gjort det frivilligt. Og han mente desuden, at jeg havde skrevet noget, der var helt løgnagtigt om ham selv. Og det stod han så og sagde i salen, og da foredraget var forbi, og debatten var forbi, så kom han og hans kammerater sådan. Det var meget voldsomt. Det var en meget voldsom diskussion. Og så kom de op til mig bagefter, og jeg må indrømme, at den dag havde jeg sådan lidt en fornemmelse af, at nu skulle jeg simpelthen have bank. Nu var der altså nogle modne, men lidt større, nogle herrer, der var lidt større end jeg, som simpelthen ville give mig tæsk. De var meget vrede. Det gik ikke så galt. Og det lykkedes os også at komme i en form for samtale. Og det viste sig faktisk, at det, som havde ophidset den her modstandsmand, det var, at i bogen, der havde hans gruppekammerat fra dengang, Christian, fortalt, at han var en af dem, der fik det skidt med likvideringerne efter krigen. Det var sådan set ikke mere end det, men det var altså også nok. Dels mente han altså, at det var forkert, åbenbart, at han havde fået det skidt, og det var i hvert fald ikke noget, der skulle stå nogen steder, selvom hans navn, hans rigtige navn var faktisk ikke engang nævnt i bogen. Så hæftigt har man altså hævet om den her tavshed, at en enkelt sætning om, at en mand har haft det skidt, det er nok til at gøre ham meget vred på en forfatter. Christian havde kræft allerede dengang, jeg interviewede ham, og han vidste godt, at behandlingen var opgivet, og han ville formodentlig ikke have så forfærdelig lang tid igen. Hans sygdom betød, at han blev blind, inden efter drabet bogen om likvideringerne udkom, og han døde nogle få måneder efter, at bogen var udkommet. Men han nåede at få bogen læst højt. Hans kone sad ved siden af ham og læste hele bogen højt for ham, og hun fortalte mig, efter at Christian var død, at det kapitel, hvor han selv fortalte, det havde hun måttet læse igen og igen og igen. Det havde stor betydning for ham at få leveret sin historie videre til eftertiden. Jeg synes, at de mange historier om, hvor skidt modstandsfolk har fået det med, de psykiske problemer, som mange modstandsfolk har fået efter befrielsen, det er en særlig form for tragedie i besættelsens kølvand. Det, at netop modstandsfolkene, netop heltene,
skulle komme til at betale en så høj pris. Det var ganske unge mennesker, som altså drevet af en til dels mystisk idealisme, i hvert fald en idealisme, som er drevet af nogle, man kan sige, abstrakte begreber, frihed og demokrati. Men de satte de værdier så højt, så de altså vågede deres eget liv. Og netop denne særlige lille race af modige mænd og kvinder, det er altså dem, der har betalt en meget høj pris efter befrielsen. Det er måske også derfor, at der er nogen, der mener, at jeg har gjort noget forkert, at jeg har, som nogen har sagt, svinet heltene til, at jeg har kastet smuds på modstandsbevægelsen ved at skrive nogle ting, der har været i hvert fald mere nuanceret end noget af det, der tidligere har været skrevet om besættelsestiden og om modstandsbevægelsen. Jeg kan ikke sige tit nok, det er enormt vigtigt for mig at understrege, at jeg har en enormt stor respekt for de fleste af modstandsfolkene og for alle dem, jeg har mødt. Og det, der er vigtigt for mig at understrege, det er, at den respekt er faktisk blevet større igennem det her arbejde. Det er ikke sådan, at de her nuancer og mere brogede historier, jeg efterhånden er gået op for mig, og som jeg vil fortælle mere om i senere foredrag, at de har fået mig til at miste respekten. Tværtimod har jeg det sådan, at det at opdage, hvor kompleks situationen har været dengang, det at opdage, hvordan unge mennesker, ganske unge mænd og kvinder, har skulle træffe valg om liv og død i en vanskelig situation, hvor de umuligt har kunnet vide, hvad der var det rigtige at gøre. Det var ikke bare nogen, der handlede efter ordre. Det var nemlig ikke den her med en generalstab. Det var unge mennesker, som skulle træffe meget vigtige beslutninger selv, og de skulle gøre det uden at vide nødvendigvis, hvilke konsekvenser de beslutninger havde. Besættelsestiden gjorde nogle unge mennesker til virkelige helte, synes jeg. Og jeg har talt om to af de mennesker i dag, to af de mænd. Og det er to mænd, som jeg har været meget taknemmelig for, at jeg har nået at møde i mit liv. Mysterierne om ondskab og idealisme bliver tydelige i en krig. Noget af det, der har gjort, jeg synes, at det er et felt, som er interessant at arbejde med, ud over det rent historiske, så er det jo også, at krig på godt og ondt, mest på ondt, er et laboratorium for menneskelige handlemuligheder. Og det gælder jo altså både for dem, der så skrider ud i det onde, og for dem, der viser sig pludselig at være helte. Det er også, er det gået op for mig, et vanvidsrum, fordi at alle normale regler for menneskelig optræden på en måde bliver sat til side. Og hvad sker der med mennesker, når alt på en måde er tilladt, eller i hvert fald alle normale begrænsninger bliver ophævet? I det her foredrag vil jeg gerne tale om den mørke side af sagen. Om banditterne, bøllerne, bødlerne. Om de kræfter, som den undtagelsessituation, krigen er, sætter fri i mennesket. Det meste af det, jeg har skrevet om i mine to bøger om besættelsestiden, handler faktisk om det sidste halve eller trekvarte år af krigen. Der er noget, der bliver særlig brutalt i den sidste del af krigen. Det er som om, der er noget, der vender der i løbet af sommeren og det tidlige efterår 1944. Der er en afgørende dato i hvert fald i starten af sommeren. Det er den 6. juni 1944. Det er D-dag. Det er der, hvor de allierede styrker går i land i Normandiet. Og det giver mange, sådan har de fortalt mig, en fornemmelse af, at nu kunne det være at den afgørende slutning nærmede sig. Nu var de allierede styrker gået i land på fastlandet. Måske anede man nu krigens afslutning. Det viste sig, at der desværre skulle gå længere tid, end nogen måske anede. Og i løbet af sommeren der er der noget, der trapper op, begynder at trappe op. Senere i samme måned i juni 1944, der er folkestrækken, som vel nok i hvert fald her i København er det nærmeste, man under krigen kommer, en decideret krisetilstand med kampe i gaderne og folk, der bliver skudt. Fra det tidspunkt der er det som om, at man fra begge sider trapper op, og det er måske ikke umiddelbart forståeligt, i første omgang i hvert fald, hvad det er, der foregår, når det hele tiden bliver mere og mere brutalt. Også på et tidspunkt, hvor man må vide, at nu nærmer krigen sig sin afslutning. Helt frem i april 1945, der er det stadigvæk, eller der fortsætter optrapningen sådan set fra begge sider. Metoderne bliver værre og værre. Og min fornemmelse er, at det er fra sommeren 44, det trapper op.
Og det er måske fordi, at jeg har en indfaldsvinkel, der hedder, at jeg har skrevet en meget tyk bog om en torturbøddel, der hed Ib Birkedal Hansen. En aarhusianer, som altså gik i Gestapos, det tyske politis tjeneste, og efterhånden udviklede sig til en af Danmarks historiens værste torturbødler. Det er netop den sommeren 1944, at Ib Birkedal han flytter ind på Shellhuset, som dengang var det nyoprettede hovedkvarter for tyskernes hemmelige politi, Gestapo. Birkedal har faktisk arbejdet for Gestapo i nogen tid, men indtil det her tidspunkt, der har det mest været kontorarbejde, tolkearbejde. Der har ikke været noget voldeligt eller fysisk i det. Men nu bliver det alvor, og det, som jeg synes er interessant, det er, at man kan næsten se det fra den ene dag til den anden. Han får et nyt arbejde. Nu er det pludselig ham, der skal afhøre modstandsfolk. Og han ved selv, at der er noget afgørende, der sker, kan man se. For lige præcis på dato, da han starter på sit nye arbejde som også en mand, der skal udføre afhøringer af modstandsfolk, den 1. juni. Lige præcis samtidig, der sender han sin familie væk. Han sender sin kone og sit lille barn væk. Måske fordi, at han er, eller formentlig fordi, han er bange for, at der skal ske dem noget, at modstandsfolkene vil hævne sig på hans familie. Og i dagene efter, det er simpelthen, der er tale om få dage, der er ikke tale om nogen langsom optrapning. I dagene efter, der udvikler han sig til den her torturbøddel. Han begynder at tæve på folk fra dag 1, og i løbet af få dage er han faktisk op på det niveau timevis af bank, som han holder hele resten af besættelsestiden. Noget af det, som virkelig overraskede mig ved hans historie, var, at han sådan set ikke var nazist. Han var ikke gået ind i det af ideologiske eller politiske grunde, og det fandt jeg efterhånden ud af, at det galt også for de andre i hans gruppe. Han dannede sådan en gruppe af mænd og kvindelige håndlangere omkring sig, og I den gruppe på en 20-25 mennesker, der var der faktisk kun en enkelt eller to, der var overbeviste nazister og var gået ind i det her arbejde, fordi de havde en ideologisk overbevisning. Ja, det er endda sådan, at flere af medlemmerne af Birkedals gruppe, Birkedal-gruppen, som den bare bliver kaldt, ja, de var faktisk tidligere modstandsfolk. Der er flere af dem, der fortæller til politiet, at de, inden de gik i Gestapos tjeneste, havde været med i modstandsbevægelsen. Nogle af dem tror jeg gør det for at forklare sig og undskylde sig, men i hvert fald for et par af kvinderne har jeg kunnet undersøge det, og der ser det ud som om, at det er rigtigt, der er sket et skift fra modstandsbevægelsen og ind i Gestapo. Så bliver det rigtig mystisk. De er ikke nazister, de har ikke nogen politisk overbevisning, der får dem til at støtte tyskernes terror. Hvad er det, der får folk til at melde sig på, hvad vi vel i dag er enige om, er den forkerte side, hvis ikke det har noget med ideologi, med politik, med nazisme at gøre? Det rejser så det her meget komplekse, men vel også et af de mest interessante historier, vi overhovedet kan diskutere her i menneskelivet, nemlig hvad er ondskabens mekanismer? Hvad er det, der får mennesker til at begå grusomheder mod andre mennesker? Vi har nok en tendens til som mennesker, at vi gerne vil finde forklaringer, og vi vil også gerne have nogle enkle forklaringer. Og der er selvfølgelig gennem årene blevet forsøgt, og ondskaben hos mennesket er blevet forsøgt forklaret på mange forskellige måder. En type forklaringer har været sådan af psykologisk eller freudiansk karakter. Det handler om oplevelser fra barndommen. Der er sket noget i de her menneskers barndom, som de senere hævner sig på eller lever ud som voksne i grusomme handlinger. For Birkedals vedkommende, fordi jeg er selvfølgelig også påvirket af den type forklaringer, som har været meget almindelige, ledte jeg også i hans barndom. Og jeg kunne se, at han havde haft en tidligere officer som far, og han havde fået mange tæsk som dreng, og også sådan på ret voldsom manier. Men på den anden side, der var jo folk, der gjorde mig opmærksom på, at i 20'ernes og 30'ernes Danmark, der var det at slå sine børn måske nok knap så usædvanligt, som det er i dag. Man kunne måske endda tale om, at det var noget, de fleste oplevede. Og det var jo ikke de fleste, som blev torturbødler. Så det er altså ikke den type forklaringer, ikke nok til at svare tilfredsstillende på spørgsmålet. Der er også nogen, der forklarer med social baggrund. Det er for eksempel noget, man bruger i dag. Terrorisme, ondskab af forskellige slags, det skyldes fattigdom, social nød. Det var der ikke tale om i Birkedals tilfælde. Det kan der godt have været tale om i nogle af de andre i hans gruppe, nogle af de andre håndlanger, han havde. De kom helt klart fra fattige kår. Men igen, det var de jo altså ikke de eneste, der gjorde, og der var jo mange fra fattige kår, som
som ikke blev grusomme eller ondskabsfulde af den grund. Ja, tværtimod er der jo en del, blandt andet de kommunistiske modstandsgrupper, som netop kom fra den samme sociale baggrund. Man leder videre, man leder efter forklaringer på den her ondskab, og jeg synes tit, man kan se, at i de forklaringer, der bliver tilbudt, der er der en tendens til, at forklaringen helst skal fjerne ondskaben så langt som muligt fra den, der er i gang med at forklare. Det kan man så have forskellige metoder til. En er jo geografi. Man kan prøve at forklare, at det er jo noget, der foregår langt fra Danmark. Det er noget, der foregår i en anden kultur måske. Man kan også finde på politiske forklaringer. Det er nazister, der begår terror, eller det er kommunister, der begår terror. Det er altid folk, der ikke selv er kommunister eller nazister, der bruger den type forklaringer. Og i de senere år har det jo i høj grad været religiøse forklaringer, man er grebet til. Nu er det den muslimske fundamentalisme, som skal træde ind og forklare, at der sker onde handlinger i verden. Det var svært at bruge de forklaringer i forhold til Birkedal, og det er måske også det, der har, synes jeg, gør det til en vigtig historie at fortælle. I Birkedal Hansen var fra Aarhus, ligesom jeg selv, og det er nogle af de fredeligste mennesker i verden, der kommer fra Aarhus. Det er vel nok nærmest hjertet af den vestlige civilisation. Vi er i hvert fald inde midt i den vestlige verden. Det er ikke nogen fjern verden. Han var ikke nazist. Der er ikke rigtig nogen forklaringer omkring politisk fanatisme eller ekstremisme, der kan bruges. Og han var kristent opdraget. Det er meget tydeligt, at han kom fra et meget kristent hjem, og hans enke, som jeg fik mulighed for at tale med på et tidspunkt, fortalte mig også, at deres to børn, dem havde Birkedal forlangt opdraget i den kristne tro, og han lagde meget vægt på aftenbøn og den slags. Der er tale om også et menneske fra hjertet af den kristne tradition. Så de forklaringer, man nogle gange kan ånde lettet op ved, at det er mennesker fra et fjernt land, de duede heller ikke. Han var til med begavet, det sagde både folk, der havde kendt ham, og det viste også intelligensundersøgelserne af ham efter krigen. Han var charmerende, også et gennemgående træk hos folk, der havde kendt ham før krigen. Og åbenbart, fordi han var i stand til at forføre kvinder til at som havde været med i modstandsbevægelsen til pludselig at gå i Gestapos tjeneste, så holdt charmen også ved helt op i slutningen af krigen. Jeg ledte videre efter forklaringer. Hvor er det skredet sker for Birkedal? Han tager til Tyskland for at finde arbejde under krigen. Det er der tusindvis af andre danskere, der også gør. Og det er dernede, han første gang kommer i kontakt med Gestapo, det tyske politi. Han får til opgave at hjælpe med at opspore kommunister for Gestapo. Og der kan man sige, her er der måske noget. Det er her skredet sætter i gang for Birkedal. Og det er det måske også, men man skal bare holde sig for øje, at samtidig med, at Birkedal hjælper Gestapo i Tyskland med at jage kommunister, ja, der jager det danske politi, altså kommunister i Danmark, og de gør det efter ordre fra den danske regering og det danske Folketing, som har forbudt Kommunistpartiet og beordret dem arresteret, og kommunisterne bliver sendt i tyske koncentrationslejre. Den sidste udvej for ligesom at få placeret ondskaben væk fra os selv, det er at gøre den onde, den grusomme, til et ikke-menneske, til et særligt monster. Og der har man et begreb fra psykiatrien, som ganske vist ikke anvendes i psykiatrien mere, men som man stadigvæk bruger, og det er psykopat. Jeg har mødt mange mennesker, der siger, nå, jamen han var jo bare psykopat. Og der er ligesom en fornemmelse af, så ånder man altså lettet op, når han var bare psykopat. Og man skal lægge mærke til, at der er aldrig nogen mennesker, der siger, at jeg er psykopat. Psykopater er altid nogen andre. Jeg tror ikke, der er nogen, der som et led i deres identitet har en erkendelse af, at de er psykopater. Så det vil sige, at det per definition ikke er mig. Og det er måske derfor, man fornemmer den her lettelse, når folk siger, nå, men han har nok bare været psykopat. Fordi psykopater er vi ikke. Og hvis han var psykopat, så er vi ligesom igen, så er vi blevet frisat. Så er det ikke noget, der kan ske for os. Jeg tror, det er farligt med alle de her forklaringer, der placerer det et andet sted. Jeg tror, vi er nødt til at se i øjnene, at et hvert menneske, et hvert almindeligt menneske, har et potentiale for grusomhed. Jeg er nødt til at se i øjnene, at jeg har et potentiale for grusomhed. Jeg mener ikke dermed, at alle mennesker kan blive frygtelige torturbødler. Jeg mener bare, at man kan ikke udelukke det på forhånd, og det er farligt at udelukke det på forhånd. Ud fra de undersøgelser, jeg har lavet om Birkedal-gruppen, hvor jeg også har fået lov til at se de psykiatriske rapporter, der synes jeg at kunne se, at der er tale om en glidebane, som folk, der aldrig havde forventet det af sig selv, pludselig kommer ud i.
Det er en glidebane, hvor man pludselig holder op med at tage ansvaret for, hvad man selv foretager sig. Der er nogle bestemte sætninger, der hele tiden runger. Det var de andre, der gav ordren. Jeg var tvunget til at gøre det. Det var ikke noget, jeg selv besluttede. Jeg gjorde bare, hvad der blev sagt. Det er sådan nogle sætninger, som hele tiden går igen, når folk skal forklare, at de har begået grusomme handlinger. Jeg har endda en fornemmelse af, at folk, mens de begår grusomhederne, stadigvæk i deres egen bevidsthed kan have en følelse af, at de faktisk gør noget godt. At de ikke er i gang med at gøre noget ondt, men at der er, selvom de godt kan se umiddelbart, ligesom en tandlæge, der borer i vores tænder, jo godt ved, at det her gør ondt, men det gør ondt, fordi det skal gøre godt. Han skal helbrede os. Det kan også gøre ondt at blive opereret. Altså de på en eller anden måde har en fornemmelse af, at de er i gang med noget, der måske umiddelbart kan forekomme som en grusomhed, men det har jo et godt formål. Altså at det for eksempel har Birkedal måske, selv når han står og banker løs på folk, haft en fornemmelse af, jamen han er i gang med at bekæmpe terrorisme. Altså stadigvæk i dag er det jo noget, som tilsyneladende kan legitimere ret grusomme handlinger. Jamen man bekæmper terrorisme, og så er der pludselig nogle andre midler, det er åbenbart er legitimt at tage i anvendelse. Måske har nogen af bødlerne dengang også undervejs haft den her fornemmelse af, at de faktisk stadigvæk er i det godes tjeneste. Det der er markant er i hvert fald en manglende ansvarlighed, en manglende evne til at sige stop. Altså jeg har tit sådan en lyst til, når jeg har læst de her torturberetninger, at nu må han da vågne op, eller nu må de vågne op, nu må de ligesom se, hvad er det dog, jeg står og gør? Jeg står her i time efter time og slår på et menneske. De må da vågne op og sige, hvad er det dog, jeg gør? Og så må de holde op. Men det er som om, at den her glidebane, når man først har givet slip på ansvarsfølelsen, så er det som om, at den glidebane fører meget hurtigt, og i Birkedals tilfælde taler vi altså om dage, glidebanen fører meget hurtigt ned til et sted, der er helt uden moral, det er helt uden empati, det er tilsyneladende helt uden medfølelse for andre mennesker. Forskere, der har kigget på det her, kan se, at der er nogle bestemte greb, man ligesom kan foretage sig for at avle bødler, for at gøre det legitimt. Det første, man skal gøre med fanger, det er at anonymisere dem. Man skal give dem numre i stedet for navne. Man skal give dem ens fangedragter i stedet for individuel beklædning. Og så skal man sørge for, at en hel gruppe på en måde bliver umenneskeliggjort, bliver kollektivt nedgjort. Til sidst kan man faktisk, og det viser historien så desværre det ene eksempel på efter det andet, til sidst kan man så stå i en situation, hvor folk, der var almindelige mennesker indtil for få dage siden, pludselig ikke ser på disse fanger, der er i deres varetægt, som mennesker. De ser pludselig på dem som noget lavere. De ser på dem som dyr. De ser på dem som ting, som man kan foretage sig handlinger over for, man ellers aldrig ville have drømt om. Jeg synes, der er en fare i, at vi gør det samme med bødlerne. At vi umenneskeliggør bødlerne. Jeg synes, at vi er nødt til at se i øjnene, at det kan ske for os selv, at vi har det her potentiale i os selv, netop fordi, at vi skal være klar over, at det er et menneskeligt potentiale, at det er noget, der kan ske, og at vi må skærpe bevidstheden om det faktum. Præcis for også at kunne skærpe vores modstandskraft. Hvis man fuldstændig har afvist, at man kan begå grusomheder, så har jeg en mistanke om, at risikoen for, at man er et lettere offer for den glidebane måske er til stede. Hvis man har undersøgt de sider af sig selv, taget klar stilling til nogle ting, så er modstandskraften måske større. Og jeg mener også, at vi, der skriver bøger, folk, der laver film, folk, der skriver i aviser, har et ansvar for at være med til at gøre disse bødler terrorister. Hvad det nu er, folk, der begår grusomheder, være med til ikke at umenneskeliggøre dem. Være med til at fortælle, jamen det er faktisk mennesker. Være med til ikke at fjerne ondskaben så meget fra os selv. Sommeren 1944 vil jeg gerne vende tilbage til. Der sker nemlig nogle andre afgørende begivenheder i den sommer, som har betydning for det her tema. Sidst på sommeren, eller det er måske i det tidlige efterår, sker der en meget afgørende begivenhed under besættelsen. En hver politibetjent vil vide, hvad jeg taler om, allerede når jeg siger 19. september. Fordi 19. september 1944, der bliver det danske politi arresteret af tyskerne. Der er rygter om det på forhånd, og det lykkes heldigvis for nogen at gå under jorden, og nogle af de politibetjente træder faktisk ind i modstandsbevægelsen og bliver en vigtig del af modstandsbevægelsen. Men der er også mange, som bliver arresteret af tyskerne, og en stor del af dem bliver sendt i tysk koncentrationslejre. Det
det efterlader faktisk Danmark i en meget unik situation. Politifolk har fortalt mig, at den er ikke kun unik for Danmark, den er faktisk unik i verden som sådan, nemlig at der simpelthen ikke er nogen retshåndhævelse. Der er ikke noget politi. Hvis man bliver overfaldet, hvis man bliver udsat for røveri og tager telefonen, så er der ikke nogen at ringe til. Der er simpelthen ikke politi på gaderne, i hvert fald ikke politi, som vi kender det fra 19. september 44 og krigen ud. Det åbner for en ny glidebane for nogle mennesker. Der er faktisk ikke skrevet så forfærdeligt meget om det her. Jeg er sikker på, at de bøger vil også komme, for eksempel om København fra efteråret 44 og krigen ud, for det er jo en tid, hvor kriminaliteten accelererer helt vanvittigt. Hvis ikke man kan læse om det andre steder, så kan man i hvert fald læse om det i datidens aviser. Efterhånden bliver drab og røverier, som bare få måneder tidligere har været noget, der har været sat stort op på forsiden af aviserne, ja, det bliver til små notitser om på side 2 og 3. Der er simpelthen så meget, at det kan ikke længere vække den store opsigt med selv ret alvorlige røverier og drab. Det betyder selvfølgelig, at de mennesker, der allerede er kriminelle, de har en drømmetid. Som der var en politimand, der sagde til mig, så var det jo simpelthen et tag-selv-fad. Man kunne bare gå i gang. Og der er selvfølgelig også nogle af de mere begavede kriminelle, som finder ud af, at man kan bruge modstandsbevægelsen, i hvert fald modstandsbevægelsens navn i den forbindelse. Der begynder at være pengeafpresninger af folk, der måske har haft lidt med tyskerne at gøre, røverier mod dem, som de bliver truet til ikke at anmelde. Altså pludselig bruger man det, at man siger, man er modstandsmand, til at begå en mere begavet form for kriminalitet. Men det er altså folk, der allerede i forvejen har været kriminelle. Der sker også noget andet, en anden bevægelse, desværre. Der sker det, at nogle af de her unge modstandsfolk også begynder at glide ud i en gråzone af kriminalitet. Det er et punkt, som der dels ikke har været skrevet ret meget om, og som jeg er blevet meget voldsomt kritiseret for at tage fat i, og det er noget, som ja, dels er jeg blevet truet med retssager, jeg er også blevet slæbt i pressenævnet af sønner, der mener, at jeg har krænket deres fars ære ved at skrive om de her ting. Det er noget, der faktisk er næsten forbudt at sige. Der er nogle bestemte ting, som det er næsten forbudt at sige. Jeg oplever så til foredrag for eksempel, at når jeg det hele er overstået, så kommer der folk hen, og så er der tidligere modstandsfolk, der sådan bøjer sig ind og visker mig ind i øret, at de kan godt huske, der var nogle af dem. Der var nogle eventyrere, siger de. Det er sit ord eventyrere, der søgte ind i modstandsbevægelsen. Der var nogle landsknægte. Der var nogen, der ja, de kunne lige så godt være gået til den anden side, siger de, men de gik altså til modstandsbevægelsens side. Den første gang, det var ikke noget, jeg overhovedet vidste noget om på forhånd, det var en modstandsmand, der gjorde mig opmærksom på det. En modstandsmand, der hed Uffe Horwitz, og som i sig selv har en fantastisk historie. Han var nemlig jøde og var faktisk sammen med sin familie flygtet ud af Danmark, da jødeforfølgelsen startede i Danmark. Men han kunne ikke sidde roligt over i Sverige og se på, hvad der foregik i Danmark. Han ville tilbage og være med i modstandsbevægelsen. Og han har fortalt mig, hvordan han kom tilbage, og der var ikke det her værvekontor, og hvordan kom man overhovedet i kontakt med modstandsbevægelsen. Det tog ham faktisk flere måneder at blive indlemmet. Og han kom med i en ret voldsom gruppe ude i Sydvestkvarteret, en ret hård gruppe, som han selv siger. Men det var folk, der kunne deres kram. Men der var altså også elementer i den her gruppe, som efterhånden fandt ud af, at ja, der var ikke noget politi, vi er bevæbnede, vi foretager allerede ulovligheder en masse. Måske kunne man også ligesom sørge lidt for sig selv og sin familie, og nu kunne man måske se enden på krigen, og det ville måske være meget godt at have sørget for, at man ikke var lige så fattig efter krigen, som man var under krigen. Han bliver involveret i forberedelserne til et røveri mod en klædefabrik, og det går op for ham på et tidspunkt, at det her er privat. Det er ikke længere modstandsarbejde, og han, Uffe Horwitz, hopper ud af planlægningen og kan bagefter se, hvordan de ganske rigtigt sælger de her dyre engelske klædestoffer på den sorte børs, og der er nogen, der bliver meget, meget velhavende på kort tid. Da Uffe Horwitz havde fortalt mig det her, så kan jeg huske, at jeg spurgte ham sådan faktisk lidt nervøs for hans svar. Det forholdt sig faktisk sådan, at jeg var ikke særlig glad for at få de her oplysninger, fordi jeg ville have foretrukket, at helte nogle gange var helte, og der ikke var nogen gråzoner i nærheden af dem. Men jeg spurgte ham alligevel, om der så også, nu skrev jeg om likvideringer, var der også drab, som blev foretaget i den her gråzone? Var der også likvideringer, som i virkeligheden mere havde noget med noget kriminelt at gøre? Og desværre sagde Uffe altså ja,
til det spørgsmål, og han fortalte mig allerede med det samme to historier af den slags. Det ene var historien om julesparekassemanden. Julesparekassemanden var i december 44 på vej rundt for at dele penge ud til folk, for det meste ret fattige familier på Nørrebro, som havde sparet op hele året til julegaver, for ikke at bruge penge i løbet af året, så ikke have noget til julegaver, så afleverede man dem til julesparekassen. Og så i december, der fik man altså pengene tilbage. Og dem gik han altså rundt, julesparekassemanden, og delte pengene ud. Det var der altså nogle modstandsfolk i nærheden af Uffes tidligere gruppe, der havde fået at vide. Og de gik ud og forsøgte at røve pengene fra ham. Det lykkedes faktisk ikke, for han var smart og havde taget en taske med, hvor der kun var avispapir i, og så gik hans kone med pengene bag ved ham. Men han mistede altså livet. Han blev skudt under sammenstødet med de her modstandsfolk. Og de påstod så, fortalte Uffe, efter krigen, at det var en likvidering. Jeg kunne se i akterne, at de havde simpelthen sagt, at det var et nazistisk arkiv, som var ved at blive flyttet, og som de gerne ville have fingrene i. Han fortalte også en anden historie, den handlede om et sortbørshandler ægte par, som var blevet slået ihjel på ret brutal vis, og som også efter krigen i første omgang fik stemplet en dobbelt likvidering, men som altså i virkeligheden havde været et opgør, hvor nogle modstandsfolk også havde været ude i noget sortbørshandel. Det var ikke nogen historie, der havde været fortalt særlig meget før, og det gik også hurtigt op for mig, at der var nogen, der ikke ønskede, at de skulle fortælles, og som prøvede at lukke munden på Uffe Horwitz. Han ringede selv til mig en dag og fortalte, at nu var han blevet ringet op af nogle af de gamle kammerater fra modstandsbevægelsen, og de havde altså prøvet at få ham til at trække de her udtalelser tilbage. Nogle af de samme modstandsfolk ringede også til mig i forsøg på at få stoppet det her, og sagde til mig, at jeg skulle altså lige vide, at Uffe han var altså ved at blive gammel. Han var også syg. Man kunne ikke længere helt stole på, hvad han sagde. Jeg skulle passe på med at viderebringe hans historier. Uffe Horwitz virkede nu særdeles åndsfrisk på mig, men jeg undersøgte selvfølgelig sagerne, inden jeg fortalte dem videre, da jeg skrev om historierne. Og jeg kunne konstatere, da jeg kom i arkiverne, at Uffe Horwitz havde husket helt præcist om de to historier, han havde fortalt mig. Faktisk er det sådan, at nogle af de historier, jeg fandt om kriminelle drab, og jeg vil skynde mig at sige, at det er en meget, meget, meget lille del af de 400 som likvideringer, der fandt sted under besættelsen. Men hver eneste af de her historier er selvfølgelig stærkt ubehagelige. Og nogle af dem var værre, end Uffe Horwitz havde fortalt, fordi jeg også kunne følge dem efter befrielsen, og jeg kunne se, at modstandsbevægelsens ledelse, de skjulte, at der havde været tale om kriminalitet. Jeg kan se, at de har vidst det, fordi det fremgår af modstandsbevægelsens egne papirer i deres egne arkiver, men alligevel har man altså valgt at sige, at det var en legitim likvidering, som politiet overhovedet ikke skulle røre ved, og man har været med til at dække over et par af de her kriminelle drab. Spørgsmålet er, om man overhovedet skal fortælle de her historier om for eksempel en kriminel gråzone, om mere tvivlsomme likvideringer, om noget grums i et hjørne af modstandsbevægelsen. Der er nogle modstandsfolk, der mener, at jeg har begået en alvorlig fejl ved at skrive om de ting. Og de argumenterer blandt andet med, at yngre mennesker, unge mennesker, skoleelever osv., der kommer til at læse om den slags, de kan ikke forstå, at det kun var et lille fænomen, hvad det faktisk var. Det var et lille fænomen i et hjørne af modstandsbevægelsen. Det vil på en måde kaste et dårligt skær over hele modstandskampen. De vil tro, at når der foregik den slags kriminelle ting i et hjørne, jamen så var der sikkert noget grumset, noget tvivlsomt ved hele modstandsbevægelsens arbejde. Jeg mener, de undervurderer læsere, de undervurderer unge mennesker. Jeg synes, at man skal fortælle den slags historie også. Jeg synes, at man skal forstå det, eller man skal fortælle om det, hvis man vil forstå, hvad krigens væsen dybest set er. Jeg mener ikke, at det nytter noget, at man sådan pletrenser og friserer historierne om modstandskamp og besættelse, fordi man risikerer at give et billede af, at det faktisk kan lade sig gøre at føre krig på en pæn og retfærdig måde. Krig har omkostninger, og også frihedskamp har voldsomme omkostninger. I de senere år, hvor jeg har skrevet bøger om besættelsestiden, har jeg ofte tænkt tilbage på, hvad det egentlig var, jeg lærte i skolen om de år og om modstandskampen.
Og en af jer nåede frem til, og det er jo lidt trist at måtte sige, at det meste af, hvad jeg lærte, det var faktisk løgn. Og når jeg siger det, så er det fordi, at det, jeg husker af det, det kan jeg i dag se, at det har været så tegnet i så sort-hvide konturer, skarpe konturer. Det har været så forenklet i forhold til den nuancerigdom og kompleksitet, som de år har haft, at man må sige, at det næsten ikke passer, hvad jeg har lært. I dag vil jeg gerne tale om, hvad det er for et behov, der ligger bag, at man laver den slags myter. Hvorfor blev myterne skabt, og hvad handler de om? Hvad er det, der gør, at vi åbenbart har sådan et behov for og en lyst til at få enkle og måske også for enkle forklaringer på, hvad der sker under en krig? I 70'erne, da jeg gik i skole, der levede stadigvæk myten om et samlet dansk folk, der havde vendt sig i modstand mod den tyske besættelsesmagt. Jeg kan huske, at min klasselærer, som også underviste os i historie, han fortalte en historie om, hvordan han allerede som baby, han blev født under besættelsen, hvordan han allerede, da han blev kørt rundt i barnevogn, næsten var med i modstandsbevægelsen, for der blev skjult illegale blade nede under madrassen i barnevognen. Så det var altså en historie om, at selv babyerne dengang faktisk var med i modstandskampen. Siden er det er jo en historie, den med det samlede danske folk, der var med i modstandsbevægelsen, som er blevet punkteret og nuanceret. Og vi må jo nok se i øjnene, at i hvert fald de første år af besættelsen, det var ikke sådan, at folk var begejstrede for, at landet var besat, men det store, store flertal af befolkningen, de fulgte dog kongens og regeringens anbefalinger om at samarbejde så godt som muligt med besættelsesmagten. Efterhånden har forskningen også dokumenteret, at Danmark i de år måske i virkeligheden snarere end at modarbejde den tyske krigsmagt, faktisk støttede den temmelig meget. Vi leverede en stor produktion til Tyskland, især af fødevarer, og forskningen har jo også vist, at der var på ingen måde tale om, at tyske soldater stjal de her fødevarer. Tværtimod blev de betalt godt, priserne på fødevareeksporten steg i løbet af krigen, og faktisk er der mange eller dele af for eksempel især landbruget, som har tjent rigtig godt på besættelsen, og det ligner jo ikke udpræget modstand. I den debat om samarbejdspolitikken med besættelsesmagten, som nu er blusset op endnu en gang her det sidste års tid, der har man også diskuteret, hvordan det danske folk egentlig forholdt sig, og hvor mange var egentlig med i modstandskampen, hvor mange var parat til at gå ind i modstandskamp. Og med det lille kendskab, jeg nu efterhånden har fået til modstandskamp, så vil jeg sige, at det kommer meget ind på, hvordan man definerer modstandsbevægelsen. Men hvis man starter med at sige, hvor mange egentlige sabotører, altså hvor mange aktive modstandsfolk i kamp, som var ude og sprænge fabrikker, udføre likvideringer, hvor mange var det? Ja, så skal man nok tælle i hundreder, og hvis man tæller sammen, ja, så hvis vi når op på et par tusind, så er det så nok ikke meget højere. Hvis man sammenligner det tal med, at der var 6.000 danskere, som meldte sig til aktive krigstjeneste for Tyskland, altså i tysk krigstjeneste, ja, så siger det måske noget om størrelsesforholdene. Det er måske ikke helt rimeligt at nøjes med at tælle de egentlige sabotører. Det er nok rimeligt at tælle for eksempel de mange, som var med i den illegale presse, og det er måske også rimeligt at tælle dem med, som på forskellige måder hjalp modstandsbevægelsen, som værter og værtinder, gav dem husly, hjalp på mange forskellige måder med, at modstandsfolkene kunne overleve under krigen. Men selvom man også tager de grupper med og tæller til modstandsbevægelsen, så bliver det nok svært at komme op sådan i flere procenter bare af den danske befolkning, og måske er det i virkeligheden sådan, at man ikke engang når op på 1% af den danske befolkning. En anden myte, som har været mere hårdhændet end den her om det samlede folk, det er fortællingerne om, at det hele var meget sort og hvidt, nemlig at man på den ene side havde den tyske besættelsestropper og så nogle danske håndlangere, og så på den anden side frihedskæmperne, frihedsheltene. Altså at det meget firkantet var en spørgsmål om de gode mod de onde, og at de gode og de onde levede i to helt forskellige verdener. At der næsten var tale om to forskellige menneskeraser, som kæmpede mod hinanden.
Og derfor har det været overraskende for mig i mit undersøgelsesarbejde at finde ud af, at der faktisk var en del, som skiftede side. Det forekommer ret utænkeligt, at man skifter fra nazisme til modstand eller den anden vej, men det har jeg altså efterhånden mødt flere og flere eksempler på. Jeg har mødt eksempler på, at nogen, der først var med i modstandsbevægelsen, de skifter over og pludselig af forskellige grunde er med på den anden side, går i Gestapos tjeneste, det tyske politi. Og jeg har også stødt på eksempler på, at nogen, der først var nazister eller i tysk tjeneste, de skifter over og kommer med i modstandsbevægelsen. Og det er mystisk, og jeg har selvfølgelig prøvet at fokusere ind på nogle af de skæbner. Hvad er det, der foregår? Og det er faktisk ret svært at forklare. Jeg vil prøve at fortælle en enkelt af de skæbner, som jeg er stødt på undervejs. Og det er altså eksempel på en, der skiftede fra nazistisk side og over og kom med i modstandsbevægelsen. Han hed Jens Christian Dundahl. Han var en af dem, der faktisk valgte side sådan ret markant og tydeligt tidligt under besættelsen. Han meldte sig ind i nazistpartiet, og der var ikke nogen tvivl om, hvor han stod. Han begyndte også på forskellige måder at arbejde for tyskerne. Blandt andet fungerede han som sabotagevagt, altså stod og holdt vagt ved nogle tyske installationer eller nogle fabrikker, der lavede militær produktion for tyskerne. Han var blandt andet med i noget, der hed Organisation Tod, som var sådan et nazistisk vagtselskab. Så sker der det mærkelige i sommeren 1944, og det er den sommer, hvor der er nogen, der i hvert fald begynder at have en fornemmelse af, hvor tingene går hen. De allierede går i land, og nogen fornemmer, nu taber Tyskland den her krig. Nu er det til at se enden på det. Og der kan det jo godt være, at der så er nogen, der pludselig fornemmer, hvis de ligesom har meldt sig som Dundahl til på tysk side, at de har valgt forkert. Og nu er det med i en fart, inden krigen er forbi, og kommer over og være på vindernes hold. Det var lige præcis, hvad Jens Christian Dundahl han gjorde. I sommeren 44, der søger han kontakt med modstandsbevægelsen for at komme med der. Og der er det jo altså det her med, at man går jo ikke hen på et værvekontor, og det er heller ikke sådan, at modstandsbevægelsen har nogen store muligheder for at kontrollere, hvem der bliver medlemmer. Det er en illegal bevægelse, det hele foregår gedult. Hvordan skal man vide, hvem den her mand er? Man havde jo klart ikke nogen mulighed for at kontrollere, at han faktisk kom fra tysk side. Så det lykkedes ham faktisk i løbet af kort tid at komme med ind i en modstandsgruppe. Og det, som så gør den her historie sådan særlig markant, det er, at han faktisk meget hurtigt kommer til at likvidere. Allerede få uger efter, at han er kommet med ind i modstandsbevægelsen der i sommeren 44, der er han ude og sammen med et par andre modstandsfolk og gennemfører sin første likvidering, og det er ham, der fører revolveren. De skyder en ung mand på 19 år, som kommer cyklende på vej til arbejde ude et sted i Vanløse. Og det, som er specielt ved den her historie, det er, at det er en sabotagevagt, de skyder, altså en, der arbejder for tyskerne. Og det er præcis det samme, som Dundahl faktisk, det samme arbejde, han har haft indtil få uger tidligere. Og her skal man altså lige spidse ørerne, eller jeg skulle i hvert fald sådan lige læse en gang til, hvad der foregik her. Altså, vi har en mand, der er nazist og sabotagevagt. Han skifter til modstandsbevægelsen, og få uger efter han har skiftet, der er han ude og likvidere for modstandsbevægelsen en mand, der har haft præcis det samme arbejde, sabotagevagt, som han selv har haft nogle få uger tidligere. Han får faktisk succes som modstandsmand, Dundahl, og allerede efter ganske kort tid bliver han leder af sin egen gruppe, som ude i Brøndshøj, og det er en gruppe, som er tilknyttet den modstandsorganisation, der hedder Ringen, som har en leder, der hedder Frode Jakobsen, der sidder i Frihedsrådet, altså den øverste sådan paraplyledelse af modstandsbevægelsen. Det er en af de ret tvivlsomme grupper, må man sige. Dundahl er en tvivlsom type, og måske tiltrækker han så også den slags typer i sin egen gruppe. I hvert fald kan man følge den så der i resten af krigen, at det er en af dem, der skrider ud. De udfører både drab og røverier, og selvom de bliver udført så mod folk, der har nazistiske sympatier, det er ligesom dækket for det, så er det tydeligt, at pengene, ja, de havner altså til privat forbrug i Dundahl-gruppens egne lommer. Og også nogle af de drab, de udfører, de bliver kaldt likvideringer, men det er helt tydeligt, at i hvert fald et af dem mod en købmand ude fra Nordvestkvarteret, jamen det ligner mest af alt simpelthen et rovmord. Men det lykkes altså også efter krigen, de mennesker i Dundahls gruppe, som udfører det her rovmord, at gå fri fra straf, fordi
drabet er sådan set udført af en modstandsgruppe, og det bliver taget med ind under den hat, der hedder likvideringer, og som man derfor ikke bliver straffet for at have udført. Ligesom der er en tendens til at demonisere dem, der udfører grusomhederne, altså at man har en lyst til at fjerne de onde mennesker så meget som muligt fra sig selv, gør det til nogen af en helt anden slags, så er der også en tendens til, at man laver et billede af frihedsheltene, af modstandsfolkene, som jeg synes ligger fjernt fra virkeligheden. Jeg havde i hvert fald levet i mange år med det her billede af nogle folk, der rendte rundt i cotton coats, indtil der var en modstandsmand, der forklarede mig, at han havde i hvert fald aldrig haft en cotton coat, og han havde aldrig set en af sine kammerater løbe rundt i cotton coats. Det havde man for det første slet ikke råd til, og for det andet var det måske ikke den smarteste beklædning at rende rundt i, når man var på sabotagearbejde. Måske er det simpelthen sådan, at vores billeder af frihedskæmperne sådan i den indre biograf, de faktisk stammer måske fra film. Jeg har i hvert fald sådan nogle billeder, der ligner Paul Reichardt i nogle roller, hvor han netop iført cotton coat render rundt og er frihedshelt. Og det, der er karakteristisk for de roller, han har spillet af den slags, er jo, at han ikke er i tvivl, at han altid gør det rigtige, og at det forekommer ikke at være svært for ham at vælge, hvad der er det rigtige at gøre. Og når man har set, hvor kompliceret det har været for modstandsfolkene, så er det en film, som ligger meget langt fra den virkelighed, som modstandsfolkene faktisk levede i. Befrielsen var selvfølgelig en fest for modstandsfolkene. Der blev holdt mange fester, men der var også en tendens til, at de fester, eller den der befrielsesfest, der straks over et par måneder, den også lukkede, og den lukkede på en måde ret hårdt. Modstandsfolkene fortæller, at der er et paradoks, at hvor der først var fest, så var det hurtigt sådan der hen på sommeren efteråret 1945, sådan at der ikke var så meget lydhørhed over for, hvad modstandsfolkene egentlig havde lavet. Der var sådan en tendens til, at man måske efterhånden til middagsselskaberne synes, at det ikke var helt passende at høre om at sprænge huse i luften eller slå mennesker ihjel. Det var på en måde noget, man ikke længere havde så meget lyst til at høre om. Man ville hellere se fremad, sagde man, og der er flere modstandsfolk, der fortæller, at man fik sådan en fornemmelse af, at nu skulle man holde op med at fortælle de her historier. Måske generede det nogen, at de ikke selv havde gjort så meget, og så kunne det godt være sådan lidt irriterende at blive med at høre om de mennesker, der faktisk havde haft mod til at gå til aktiv modstand. Det er også på det tidspunkt, at behovet for at fortælle nogle meget enkle historier åbenbart opstår. Det er meget hurtigt efter krigen, at myterne bliver digtet. Det er svært at sige lige præcis, hvor de opstår, men hvis man læser de bøger, som meget hurtigt bliver udgivet om besættelsestiden, både skrevet af modstandsfolk og andre, som udkommer allerede derfra, faktisk fra sommeren 1945, der bliver både skrevet og trykt bøger meget hurtigt. Men allerede hvis man læser de historier, der bliver fortalt meget kort tid efter krigen, så kan man se, at der er myterne allerede med. Der er mange eksempler på, at de myter, der har levet videre, og helt forkerte oplysninger. Nogle gange er det svært at forstå, at man, at også modstandsfolk og ledere i modstandsbevægelsen, de har kunnet skrive ting i deres bøger der lige efter krigen, som man kan se ikke har hold i virkeligheden, men som altså er med til at cementere de her forenklede historier og myter, som nogle af dem har levet mange år efter krigen, og nogle af dem har faktisk levet helt op til i dag. Det har undervejs i mit arbejde været noget af det, der har været sværest for mig at forstå, at man har kunnet fortælle nogle historier, der har været forkerte, og især det med, at man har kunnet undgå at fortælle nogle historier. Altså, at der er så store dele af besættelsestiden, som er blevet glemt, eller fortrængt, eller sådan fejet ind under gulvtæppet. Hvordan kan det være, at der ikke er nogen, der har fortalt de historier? Der må der være nogle journalister, der må være nogle modstandsfolk, der må være nogen, som har vidst, hvordan det virkelig hang sammen. Hvorfor er de historier ikke kommet frem i alle de år, der er gået? Hvordan er det lykkedes at holde dem skjult, eller hvorfor? Inden for mit arbejde har det især været sådan nogle spørgsmål som tvivlsomme likvideringer, og det har været de hjørner af modstandsbevægelsen, hvor kriminalitet er begyndt at spille en rolle. De historier har jeg simpelthen, da jeg gik i gang med det her arbejde for 5-6 år siden, der ledte jeg i litteraturen. Det måtte være noget, der var skrevet om, men for eksempel det her spørgsmål om kriminalitet, det kunne jeg lede ret forgæves efter. Historierne var simpelthen ikke skrevet ned nogen steder. Og det på trods af, at jeg kan jo se, at mange mennesker har kendt dem. Hvordan er de blevet holdt borte fra offentligheden?
Jeg synes, man må sige, at der er blevet lavet et ret effektivt, i dag ville vi kalde det et cover-up, altså historierne er simpelthen blevet skjult, og det er foregået ret bevidst og åbenbart også ret effektivt i den her periode lige efter befrielsen i de første måneder, foråret, sommeren 1945. Der har man fra politisk hold og fra modstandsbevægelsens hold simpelthen besluttet, at der var ting, der ikke skulle komme frem, og det lykkedes faktisk at holde det skjult dengang og også lige siden. Det var den centrale modstandsmand, Frode Jakobsen. Han var leder af Ringen, han var også et centralt medlem af Frihedsrådet og med til at stifte Frihedsrådet. Og han var simpelthen den centrale person og blev det også en slags talsmand for modstandsbevægelsen der i de første måneder efter krigen. Han kom også til at sidde i den regering, som blev dannet lige efter befrielsen, og han blev sådan en slags minister for modstandsbevægelsen. Under hans område, der kom ligesom alle de sager fra under besættelsen, som på en eller anden måde skulle ordnes nu. Og det var blandt andet de 400 likvideringer, som modstandsbevægelsen havde udført, og det var de forskellige aktioner, hvor man kunne være i tvivl, om det nu var egentlig modstandsarbejde, eller det var kriminalitet. Hele det her gråzoneområde, det kom til at høre ind under Frode Jakobsen og hans ministerium. Hvor meget han har diskuteret de her ting med andre i modstandsbevægelsen, kan være svært at sige. Han har selv på sine gamle dage sagt, at han faktisk dengang følte, at han stod ret alene med de her beslutninger, og med at håndtere de her meget vanskelige sager om drab og gråzoneaktiviteter. Han har dog aldrig givet udtryk for nogen tvivl. Det er næsten et crescendo, når man hører Frode Jakobsen. Det, han sagde lige efter befrielsen, det er det samme, han bliver ved med at sige. Det er det samme, han skriver i sine erindringsværker, og det er det samme, han fortæller selv mange år efter. Jeg vil gerne selv have mødt ham, fordi jeg vil gerne selv have prøvet ligesom at gå lidt til ham og prøve at forstå eller undersøge, om der slet ikke var tvivl i hans sind. Fordi jeg kan se, at selv i interviews i hans seneste år, der bliver han ved med at gentage de samme ting. Og det handler altså om, at der var krig, og der var nogle bestemte handlinger, der var nødvendige, og sådan var det. Punktum. Altså at likvideringerne, de var nødvendige, og der var krig, det var nødværgedrab, og der var sådan set ikke rigtig noget at diskutere. Det er faktisk sådan, at han lige der i de første måneder efter krigen, der indrømmer Frode Jakobsen, eller erkender, at der er nogle ganske få af de her likvideringer, som er fejl. Altså hvor man for eksempel har skudt en, der hed det samme som en, der skulle have været skudt. Men det er ligesom om, at efter han har indrømmet nogle få fejl, så trækker han en tyk streg, og så siger han, nu må det være nok med det, nu skal der ikke indrømmes flere fejl. Ellers så er der måske noget, der kommer til at vakle. Han havde også en mand, en slags højre hånd, som også var meget effektiv til at være med i den her cover-up-aktion, som jeg tillader mig at kalde den. Han hed Per Federspiel, og han var også en central modstandsleder under krigen. Og så var han desuden jurist, og han var også politiker, venstremand. Frode Jakobsen var socialdemokrat, og de arbejdede altså, lavede et slags parløb, hvor Per Federspiel var en slags tekniker, han var juristen, og han var også politikeren. Han blev en efterfølger for Frode Jakobsen som minister med de her modstandsbevægelsessager under sig. Og jeg synes, man er nødt til at sige det, som det var, at det ser ud som om, at de her to herrer faktisk brugte alle midler for at holde de tvivlsomme sager skjult, og for at holde den kriminalitet, der også var skjult. Det var Frode Jakobsen, der var talsmanden udadtil og holdt fast i de her meget afklarede forklaringer. Og så var det Per Federspiel, der klarede baglandet. Han svarede, når der var kritiske spørgsmål af og til i Folketinget, i Rigsdagen. Og han stod også for at de juridiske, hvis der var pårørende. Der var nogle få pårørende, der faktisk var så sikre på, at det måtte være en fejl, at deres familiemedlem var blevet dræbt. At de ligesom masede på og anlagde retssager. Jeg var blandt andet stødt på et eksempel, en grønthandler på Peter Bangs vej, som blev likvideret under krigen, dræbt under krigen. Og når man ser på den sag, så ser det tydeligvis ud som om, at det var nogle banditterne inden for modstandsbevægelsen, der udførte den her drab, og de stjal også en rigtig, rigtig tyk tegnebog fra grønthandleren, som de vidste, han altid havde på sig. Der er ikke meget tvivl om, at det her drab havde karakter af et rovmord, og undersøgelser viste også, at der var ikke rigtig noget at komme efter med den grønthandler. Og det får hans grønthandlerens enke,
som selv blev såret under likvideringsaktionen og var til stede, så sin mand blive skudt. Det får hende til at anlægge sag mod modstandsbevægelsen og mod staten efter krigen. Og der kan man se, når man ser sagens akter, at fru Jacobsen, og især i den her sag, der var det jura, det var Per Federspiel, ja, man bruger alle juridiske knep for at få den her sag lagt ned. Enken bliver fejret af banen, og der er aldrig nogen, der indrømmer over for hende, og slet ikke over for offentligheden, at hendes mand faktisk blev dræbt ved en fejltagelse af nogle banditter. Det har selvfølgelig alvorlige konsekvenser for nogle pårørende, og det må have været en omkostning, man har set hen over, eller man har ligesom indkalkuleret, at anderledes kunne det altså ikke være. Det er klart, at hvis man har fået dræbt sin mand, og man er sikker på, at der er sket en fejl, og man oplever hele systemet imod sig, ja, så ved jeg fra nogle af de familier, at det er ikke nogen behagelig oplevelse. Jeg har igen og igen spurgt folk, der har været med dengang, hvordan de her ting kunne holde skjult. Måske er det mest præcise svar, et jeg fik af en af modstandsfolkene, Volmer Nissen, som var tæt på sagerne dengang. Han sad som politifuldmægtig i anklagemyndigheden, både under krigen og efter krigen, og han fulgte nogle af de her sager, både fra modstandsside og fra offentligt hold i årene efter krigen. Og hans forklaring er, at danskerne for alt i verden ville være på den rigtige side, og den rigtige side var jo altså de allierede side. De fleste var måske nok lidt flove over den rolle, Danmark havde haft under besættelsen, hvor man jo havde været ret, skal vi sige, vankelmodig i mange år, inden man så småt begyndte at melde klart ud. Og der var selvfølgelig en interesse så i at gøre modstandsbevægelsen større, end den måske egentlig havde været. Og i hvert fald måtte man sørge for, at den, så lille som den nu var, den modstandsbevægelse, man dog havde, de frihedshelte, man havde, at dem blev der ikke kastet smuds på, dem, deres arbejde blev der ikke stillet spørgsmålstegn ved. Volmer Nissen kaldte det, at man kalkede gravene for ikke at plette modstandsbevægelsens ry. Altså, at man de her likvideringer, som måske var lidt tvivlsomme, dem sørger man for at feje ind under gulvtæppet, fordi man åbenbart var bange for, at hvis der, selvom det var et absolut mindretal af likvideringerne, så var man alligevel bange for, at hvis de her sager kom frem, så var der for mange, der begyndte at være i tvivl om, hvad modstandsbevægelsen havde været for en størrelse, og hvis der vil man begynde at blive i tvivl om modstandsbevægelsen, om der nu også ligesom havde været noget alvorligt galt her. Ja, hvordan skulle man så fastholde, at vi faktisk havde været på den rigtige side under krigen? Hvorfor var der ikke en enkelt, der sagde noget? Jeg spurgte Volmer Nissen, hvorfor holdt du selv din mund? Jamen, vi var jo embedsfolk, som han siger. Hvis jeg havde sagt noget som helst, ja, så var jeg ind som politifuldmægtig i Lemvig, og det var åbenbart cirka det værste, Volmer Nissen kunne forestille sig. Det var måske simpelthen sådan, at der ikke var nogen, der var interesseret i at få sandheden frem. At der simpelthen ikke var nogen steder, der havde lyst til at fortælle, at der var de her nuancer. I dag er der efterhånden et nyt billede, der tegner sig af besættelsestiden og af modstandskampen. Vi har efterhånden fået et billede af et stort, tavst flertal af den danske befolkning, som langsomt og træt i løbet af op igennem 43-44 begynder at skifte side. Ikke sådan, at de på noget tidspunkt har støttet tyskerne, men måske fra at støtte i hvert fald, at man skulle behandle sådan, gå gelinde til værks, altså at støtte samarbejdspolitikken, og så efterhånden bevæge sig over mod måske at støtte modstandsfolkene. Og især, som der er jo nogle modstandsfolk, der siger, især efter den 5. maj, var der jo pludselig en vældig stor enighed om, at aktiv modstandskamp i hvert fald havde været det rigtige. Jeg er kommet til at bruge et ord, som jeg opdagede er meget kontroversielt, om hvad der foregik især i den sidste del af besættelsen. Jeg har brugt ordet borgerkrig om tilstanden i Danmark. Og det kan jeg godt forstå, at der er nogen, der modstandsfolk og andre, der synes er betænkelige, fordi borgerkrig er ikke noget, man bryder sig om. Det er jo, at landsmænd kæmper mod landsmænd, og det er noget, vi ser andre steder i verden, og har meget svært ved at forstå, at det kan ske. Men hvis man ser på, hvad der egentlig foregik, da det gik hedest til i Danmark, altså de sidste år af besættelsen, så er de voldshandlinger eller krigshandlinger, der foregår, i høj grad nogle, der foregår mellem danskere. Det er drab og tortur blandt landsmænd. Modstandsbevægelsen på den ene side likviderer, og det foregår især i det sidste år, og det tager til faktisk op i de sidste måneder af krigen. Modstandsbevægelsen likviderer landsmænd, som de mener er til fare for modstandskampen. Og så sker der det, at tyskerne i nogle tilfælde hævner sig ved at sørge for at få dræbt nogle
enten tilfældige danskere eller kendte danskere. Men også disse såkaldte clearingdrab bliver faktisk udført af deres danske håndlangere. Det er også danskere, der dræber danskere. Så gik det også meget tidligt op for mig, at det var modstandsfolk, der gjorde mig opmærksom på det, at det, man som modstandsmand frygtede mest, det var at komme i hænderne på en dansk gestapomand. Det var de danske torturbødler, der var langt de værste, og det har jeg så senere fået bekræftet, fordi jeg har skrevet en bog om måske den værste af torturbødlerne i Birkedal Hansen, som var 100% dansk og som torterede hundredvis af landsmænd. Han blev af alle betegnet som langt den værste og langt værre end de tyske gestapofolk. Hvorfor er det overhovedet nødvendigt at gå i gang med at tegne nye billeder af den her tid, kan man spørge. Og det synes jeg, der er et par rigtig gode grunde til, som også har noget at gøre med den tid, vi lever i dag. For det første, så synes jeg, det er vigtigt, at vi danskere ikke bliver for selvgode. Jeg synes, det er vigtigt, at vi opdager og ser i øjnene, at det ikke kun altid er i fjerne lande, i måske fjerne muslimske lande, at man begår grusomheder mod andre landsmænd. At det også her i vores lille, hyggelige land, kan den mekanisme, den spiral af hævnmotiver også komme i cirkulation. Man kan selvfølgelig sige, at rent kvantitativt er det jo ikke, kan vi jo overhovedet ikke stå os mod, hvad der er foregået andre steder i verden, både under 2. verdenskrig og sidenhen. Det var få mennesker, der blev dræbt. Vi taler i hundreder. Det var måske 1000 mennesker, der blev tortureret. Og det er jo småting i forhold til, jeg lige vil sige, hvilket som helst land, vi kan sammenligne os med. Og det skal vi selvfølgelig være taknemmelige for, at det kvantitativt havde så lille et omfang. Men kvalitativt er et drab nogle gange et drab, og en torturseance er en torturseance. Det er de samme mekanismer, der fungerede i Danmark i slutningen af besættelsen, som vi siden har set på grusomste vis andre steder i verden. Det er hævnspiraler, der går i gang. Det er mennesker, der handler i forskellige former for blodrus og optændt af raseri mod andre mennesker. Jeg synes, det er vigtigt, at vi i de her år får tegnet et nyt billede af besættelsestiden. Også fordi, at vi skal forstå, hvad krig er, cirka det værste, mennesker kan sætte i værk. Det bliver jo, synes jeg, særlig vigtigt for os danskere i de her år, hvor vi faktisk igen er blevet en krigsførende nation med vores involvering i Irak. Og selvom vi ikke går rundt og tænker på det til dagligt, det er ligesom om vi også i den sag har en god kapacitet for at fortrænge, hvad det egentlig er, vi har involveret os i, så er det nogle gange krig, og der sker både drab og tortur i Irak. Jeg synes, at det, man kan lære, hver gang man studerer de her ubehagelige sider af en krig, det er, at når man starter en krig, når man siger A, så følger ikke kun B, men så følger en hel række af andre konsekvenser, som det på en måde er umuligt at undgå, hvis først man tager det første skridt og siger A. Den pæne og ordentlige krig findes ikke. Og som en af modstandsfolkene sagde, så er det ikke muligt at være en gentleman, når man fører krig. Krig er noget utroligt svineri, sagde en af de sabotører, som jeg har stor respekt for, Jørgen Jespersen, dæknavn KK. Han forklarede, hvordan man ikke undgår, at situationen hele tiden skærpes, at metoderne optrappes fra begge sider. Det er en mekanisme, man simpelthen ikke kan komme udenom. Til sidst begynder mennesker at begå grusomheder, som de måske aldrig havde anet, at de havde kapacitet for. Jeg synes, at det er nødvendigt, at vi ser de mekanismer i øjnene, ikke kun for at forstå begrebet krig, men også for at forstå mennesket. Hvilken aktiv rolle spillede kvinderne under besættelsen? Jeg synes, at det er underligt, at kvindernes historier næsten aldrig er blevet fortalt. Der er et par enkelte heldige historier, der er blevet fortalt, og i den anden ende et par enkelte skurkehistorier om kvindelige stikkere. Måske er det sådan, at der er sider af disse kvinders historie, som man dengang ikke ville kendes ved, og som vi måske stadigvæk ikke rigtig vil kendes ved. Kvinderne var selvfølgelig med på begge sider i krigen. På modstandssiden var der ikke mange, der sådan var ude i aktiv sabotage og likvidering. Kvinderne fungerede mest som medhjælpere for modstandsmændene. De sørgede for mad, for tøj, for husly, for pleje, simpelthen for livsfornødenheder, og var på den måde selvfølgelig fuldstændig uvurderlige og nødvendige for modstandskampen.
Mange af dem fungerede som værtinder. En af dem, jeg har lært at kende, er Lis Bomhoff, som også sidder hernede på anden række i dag. Hun var værtinde for blandt andet for en af de unge modstandshelte, Flammen, som der er blevet fortalt meget om. I dag vil jeg gerne fortælle om to andre kvinder, som jeg gerne ville have mødt, og som jeg gerne ville have lært at kende, men som er døde, og hvis historier derfor aldrig bliver fuldt belyst, men som jeg har prøvet at grave mig så langt ind på, som det har været muligt. Den første blev under besættelsen, og det vil jeg også kalde i dag, kaldt frøken Lange. Hun hed egentlig Gudrun Johansen. Hun var en officersdatter fra Hellerup, og hun lavede en helt almindelig karriere i mange år. Hun blev magister i botanik og blev plantepatolog. Hun ligner på ingen måde, hvad man ligesom forestiller sig, hvordan en frihedskæmper skal se ud. Hun var en ganske lille dame, og hun havde nogle meget tykke, runde briller, som gjorde det helt umuligt for hende at se uden briller. Hun havde det meget tidligt sådan, at den tyske besættelse var en skændsel, som Danmark ikke kunne leve videre som nation, hvis den bare accepterede, og hun søgte så hurtigt hun kunne ind i modstandsbevægelsen. I starten kom hun til at være med til at distribuere illegale blade, og senere kom hun ind i en typisk kvindelig rolle, nemlig i forplejningskorpset i modstandsorganisationen Holger Danske, som var den sådan mere borgerlige, nationalt funderede modstandsorganisation i København. Men så sker der noget i efteråret 1944, der er der sådan en åbenbart lidt mere fremsynet herre, en af lederne i Holger Danske, som gør frøken Lange, den her lille bebrillede dame, til leder af en modstandsgruppe. Hun bliver simpelthen pludselig gjort til aktiv sabotør i en gruppe, der får navn efter hende, gruppe Lange. Og hvis opgave, en af de vigtigste opgaver, faktisk bliver at udføre likvideringer. Gruppen bestod primært af ganske unge mænd, og hun var den eneste kvinde, der var med i gruppen. Og en af de historier, der fortælles om gruppe Lange, er, at den fungerede udpræget mere demokratisk end de andre modstandsgrupper, som jo traditionelt var ledet af mænd. Der er historier om, at gruppe Lange inden aktionen, når de mødtes måske på et gadehjørne, så stod der og diskuterede, hvad der nu skulle ske, og nogle gange diskuterede i timevis, det er muligvis en overdrivelse, men altså stod på gadehjørnerne og diskuterede meget langvarigt, hvordan den her aktion skulle løbe af stablen. Og det har gjort mig meget nysgerrig efter at få mere at vide om frøken Lange, og jeg prøvede i starten at finde, der lever faktisk en del af de mænd, som de var nemlig meget unge, som var med i gruppe Lange. Frøken Lange lever ikke selv længere. Og jeg prøvede at få dem til at give interviews, men der var ikke nogen af dem, der ville fortælle om gruppe Lange og arbejde dengang. Det første medlem af gruppe Lange var en ganske ung mand, den dengang kun 16-årige Bent A. Koch, som nogen måske kender. Han blev senere chefredaktør for flere store danske aviser, og jeg tænkte, at en pressemand, han ville da have forståelse for, at jeg havde lyst til at skrive om den her gruppe. Han var også i første omgang meget åbenhjertig i vores telefonsamtaler, og vi aftalte at lave et interview om hans arbejde i gruppe Lange, men ganske kort tid før interviewet skulle have fundet sted, der aflyste han interviewet, og Bent A. Koch har siden været en af mine mest flittige og ihærdige kritikere. Han har i mange kronikker kritiseret mit arbejde og mener, at jeg skulle have lade være med at bryde den tavshed, der har været omkring især likvideringerne, som jo altså var en af gruppe Langes vigtigste opgaver. Frøken Lange selv, Gudrun Johansen, hun flyttede så langt væk som til Brasilien efter befrielsen sammen med sin familie. Men jeg fandt frem til hendes søn i Brasilien. Han kunne næsten ikke huske at tale dansk. Han havde boet dernede hele sit liv, men brokkerne kom sådan efterhånden i vores telefonsamtale. Og han huskede fra sin barndom, at moren i stigende grad fik problemer med nerverne og måtte begynde at tage medicin. Og han kunne også fortælle, at de forklaringer, han fik, var, at hun synes, at det havde været et meget tungt ansvar for hende at være leder af de her ganske unge mænd og være med til at begå alvorlige handlinger. De udførte, som sagt, flere likvideringer, hvor frøken Lange også selv var med. Og især fortalt sønnen, det fik moren det skidt, efter at en af hendes gamle medlemmer i gruppen begik selvmord mange år efter krigen. En anden kvinde, som har været aktiv i modstandsbevægelsen og også ude at udføre aktioner, har været gruppeleder. Hende kunne jeg i starten ikke engang få at vide, hvad hed. Der var en modstandsmand, der bare omtalte hende som en adelig kvinde. Der var en anden, som talte om en kvinde med fond.
og jeg blev mere og mere nysgerrig. Men der var altså grunde åbenbart til, at hende havde man ikke lyst til at fortælle om. Der var noget, der måske ikke var helt, som det skulle være. Jeg kunne tydeligt mærke, at folk havde respekt for den her kvinde, men der var altså også noget i historien, som gjorde, at der faktisk ikke var nogen, der overhovedet havde lyst til at fortælle om den her kvinde, som jeg altså dog efterhånden ved et af de mange heldige tilfælde, en avisartikel, fandt ud af hed Ella von Kappeln. Da jeg gik i gang med så i stedet for, da der nu ikke var nogen, der ville fortælle mig om hende, jeg gik i gang med at lede efter de skriftlige kilder, så skete der noget meget mærkeligt, fordi de var simpelthen væk. De skriftlige kilder på den her person, Ella von Kappeln, var til sydlandet forsvundet de steder, hvor de skulle have været. Inde i Rigsarkivet, der fandt jeg faktisk med møje og besvær frem til nogle sager, der handlede om Ella von Kappelns aktiviteter. Men der var ingenting inde i mapperne. Der lå nogle gange bare en enkelt note eller en enkelt seddel, og jeg kunne ligesom se på mappens karakter, at der havde været mere. Det havde været en tykkere mappe, men det var væk. Og helt mystisk blev det, da jeg ledte efter originalen til den her artikel, hvor jeg var stødt på hendes navn, og var nede i de dybe kældre under Berlingske Tidende for at finde artiklen. Og det viste sig, at lige præcis den dag, der var lige præcis den side af Berlingske Tidende revet ud. Det var som om, at der var nogen, og arkivlederen sagde, at det havde han aldrig oplevet før, der var nogen, der rev sider ud af de her tykke bøger, hvor Berlingske Tidende er bundet ind måned for måned. Det var som om, at der var nogen, der havde gået i hendes fodspor og prøvet at slette dem. Meget sent i mit arbejde kom jeg i kontakt med Ella von Kappelns søster, og der begyndte så at gå hul på i hvert fald noget af den del af historien, der lå inden, at hun blev aktiv i modstandsbevægelsen. Hun var ud af en velhavende familie. Hendes far var grosserer, fortalte søsteren. Og der var det helt specielle ved Ella von Kappeln, at hun havde været nonne. Hun var, ja, man kan næsten sige, at hun var stukket af hjemmefra i en meget ung alder. Allerede som 17-årig, der købte hun selv en billet og tog afsted sydpå. Og i mange år boede hun og var aktiv i nonneklostre i Belgien og i Frankrig. Men hun vender altså tilbage til Danmark før krigen, og gennem sin søster kommer hun i kontakt med folk, der har med modstandsbevægelsen at gøre. Hun har en slags samarbejde med Holger Danske, men er ikke sådan egentlig medlem. Hun fungerede ret selvstændigt og havde sine egne to modstandsgrupper ude på Amager. Og de folk, jeg så prøvede at undersøge nogle af de her folk, det var dels meget unge folk, det var typisk i modsætning til Ella von Kappeln selv, var det sådan arbejderklasse drenge, også alle sammen mænd fra Amager, og der var nogle af dem, der sådan var nogle lidt voldsomme typer, tror jeg godt man kan sige. Der var blandt andet en tidligere bokser, som ikke kun slog til søren i bokseringen. Ella von Kappelns gruppe udførte også likvideringer. Faktisk en temmelig mange likvideringer. Nogle deltog hun selv i, andre var det hendes gruppemedlemmer, der stod for. Og nogle af de her likvideringer havde også en noget brutal karakter. Det er selvfølgelig i sig selv en voldsom handling at udføre et drab, men nogle af historierne hører til i den mere voldsomme afdeling. Et af gruppemedlemmerne, som har efterladt sin beretning på bånd, han er engang blevet interviewet af en historiker, det ligger på Det Kongelige Bibliotek, og han fortæller sådan ret ligefremt om, hvordan det foregik. Han havde stor respekt for sin kvindelige gruppeleder, og han havde selv en enkelt gang været ude på opgave sammen med en. Det var en direktør et sted ude på Strandvejen, altså lige nærheden af Ella von Kappelns eget kvarter, som skulle likvideres. Det viser sig så, da direktøren kommer ud fra en bygning der på Strandvejen, at han er i følgeskab med sin sekretær. Og da de begynder at skyde, så begynder sekretæren, som ham her modstandsmanden fortæller, at hyle som en stukken gris, og så bliver de også nødt til at skyde hende. Det var lidt ærgerligt, siger han på båndet, fordi der var sådan set ikke nogen grund til, at hun skulle likvideres. Ella von Kappeln er i modstandskredse især blevet kendt for én likvidering, og det er den, der gør, tror jeg, at jeg kan mærke, at modstandsfolk fortæller om hende med en, der er meget respekt blandet ind i deres fornemmelser over for Ella von Kappeln. Ella von Kappeln, hun udførte nemlig en likvidering af en Hubert Gilbert, som var leder af noget, der hed Skandinavisk Telegrambyrå, som lå nede ved Søerne i København. Det er nok i virkeligheden en temmelig tvivlsom sag, som måske virkelig handler om, at der var nogen, der ville have skaffet Hubert Gilbert af vejen af andre grunde end de idealistiske, end af modstandsgrunde. Men det vidste Ella von Kappeln ingenting om, og det tror jeg heller ikke, at den mand, som gav hende ordren, Flammen, han vidste noget som helst om. Det, som er specielt ved historien, det er, at Flammen, som ellers var ligesom kendt som den,
den meget effektive likvidator, også flere andre modstandsfolk, der havde erfaring med likvideringer, de mislykkedes i at dræbe Hubert Gilbert. Han var simpelthen ikke rigtig til at komme på skudhold af, men det lykkedes altså for Ella von Kappelen. Hun mødte op ude ved doseringen med en pistol gemt i en buket blomster, og da han så åbnede for at tage imod blomsterne, blev han skudt. Ella von Kappelen var også involveret i andre aktiviteter end likvideringer, og nogle af dem ser ud til at være foregået i den her gråzone, jeg tidligere har talt om, en gråzone over imod det kriminelle, altså røverier, hvor det ganske vist efter krigen bliver påstået, at pengene skulle bruges til modstandsarbejde, men hvor det indimellem kan se ud som om, at det er lidt tvivlsomt, hvad det egentlig er, der er foregået. Jeg kan også se af arkivstoffet, at nogle af medlemmerne af Ella von Kappelens grupper, de er dømt for kriminalitet, som de har udført både før krigen, under krigen og efter krigen. Ella von Kappelen selv bliver faktisk også tiltalt, kan man se, både for væbnet røveri og for drab ret hurtigt efter krigen, men alle anklagerne bliver efterhånden frafaldet. Der er ikke nogen retssager at komme efter, og da papirerne er væk, så er det meget svært at trænge ned i, hvad det egentlig er, der er baggrunden for, at hun bliver tiltalt. Det eneste, jeg kan se, det er, at det ser ud som om, at det er en af de centrale modstandsledere, Frode Jacobsen, der på en eller anden måde har grebet ind i hendes sag. I hvert fald ligger der en af de her næsten tomme mapper et brev, hvor Frode Jacobsen bliver takket for, at han har sørget for, at en af de her tiltalere er blevet frafaldet. Ella von Kappelen blev fysioterapeut på Amager efter krigen, og jeg er bange for, at hendes historie og hvad det egentlig var, der foregik, vil forblive et mysterium. Der var selvfølgelig også kvinder, som var aktive på den anden side, på tyskernes side, på Gestapos side. Der er nogle enkelte af dem, hvis navne sådan stadigvæk klinger, i hvert fald hos de lidt ældre generationer. Et af dem er Grete Bartram, måske en af de mest berømte stikkere, der fungerede under besættelsen. Hun var ud af kommunistisk familie og spillede altså i en lang periode dobbeltspil, hvor hun både kom i modstandskredse og samtidig altså angav alle de mennesker, hun så mødte der. Og hun er formodentlig ansvarlig for, at over 500 mennesker er blevet arresteret, mange af dem endt i koncentrationslejre, de fleste af dem kommunister, ligesom hendes egen familie. Og allerede her er det som om, at det følelsesmæssige og det seksuelle begynder at spille en vis rolle. I hvert fald er det sådan, at hver gang man ser et billede af Grete Bartram, så er hun nøgen. Det er et bestemt billede, der altid bliver vist, hvor hun sidder og er nøgenmodel for nogle unge, mandlige kunstnere, der sidder og tegner. Der findes andre billeder af hende, men det er altid det billede, der bliver vist. Jeg vil gerne tale om to andre kvinder, som jeg har stødt på i mit arbejde, og som aldrig før har optrådt i nogle bøger, selvom deres skæbner faktisk er ret bemærkelsesværdige. Det er to kvindeskæbner, som jeg har stødt på i forbindelse med mine undersøgelser af den ledende Gestapo-bødel, den danske torturbødel Ib Birkedal Hansen. Og begge de to kvinder havde funktion som dels hans elskerinde, og dels altså nogen, der arbejdede som hans medhjælpere. Den første, jeg vil sige noget om, er faktisk den kvindelige hovedperson i den bog, jeg har skrevet om i Birkedal Hansen. Hun hed Nina Danielsen, og det var faktisk hende, der satte mig i gang med hele det store arbejde med at optrævle i Birkedal Hansens skæbne og de mennesker, der omgav ham under og efter krigen. Nina Danielsen satte sig i, kom jeg i kontakt med gennem en anden forfatter, og hun ville simpelthen gerne bestille en bog skrevet om sin egen skæbne. Hendes egen version af historien, og det er den, jeg ligesom lægger til grund her i begyndelsen, hendes egen version af historien var, at hun trods ganske uskyldig var blevet idømt 16 års fængsel for stikkeri. Hun var blevet dømt for at have stukket nogle jøder efter krigen, sagde hun, men i virkeligheden var det hele et komplot. Det var en jaloux ægtehustru, der havde sat det hele i værk og havde skaffet falske vidner og havde gennemført det under hele retssagen, så hun til sidst, Nina, var blevet idømt de her 16 års fængsel. Det var meget markant med den historie lige fra starten, at her handlede det om følelser, her handlede det om sex. Det er, jeg synes i hvert fald, det er usædvanligt, at kvinder, der er et stykke oppe i 80'erne, de allerede i den første telefonsamtale, ja, faktisk efter få minutter, begynder at tale om sex, begynder at tale om sæd, begynder at tale om seksuelle overgreb. Men det gjorde Nina allerede i vores første samtale, og der var en bestemt historie, som hun blev ved med at vende tilbage til, også da jeg senere besøgte hende der, hvor hun boede over i Jylland. Historien handlede om, at hun var kommet
fra Jylland til København under krigen, og så har hun fået arbejde hos en ingeniør i et lille københavnsk ingeniørfirma. Og han begyndte meget hurtigt at forfølge hende seksuelt. I dag ville vi kalde det sexikane. Jeg tror ikke, det ord var opfundet dengang. Han gik tættere og tættere på. Det blev mere og mere omfattende med hans seksuelle overgreb. Jeg skal skynde mig at sige, at her findes der så selvfølgelig, var lige ved at sige, den modsatte historie. Ingeniøren er også blevet afhørt i sagen, og han fortæller, at det var lige præcis omvendt. Det var ham, der blev forfulgt af sin kvindelige sekretær. Hun mødte op mere og mere nedringet. Hun gnede sig op af ham. Det var simpelthen ikke til at undgå, at hun hele tiden lagde an på ham. Hun var åbenbart meget forelsket og fascineret af ham, forklarede han politiet. Samtidig med, at Nina Danielsen hun arbejdede for ingeniøren, så var hun også aktiv, fortæller hun selv, i modstandsbevægelsen. Hun var med til at distribuere illegale blade. Og en dag, og det er igen i hendes version af historien, en dag der møder hun en mand uden for cirkusbygningen, og de bliver enige om at gå ind og drikke en kop kaffe sammen. Og hun tror lige fra starten, at han er modstandsmand, det fortæller han hende, og hun har ingen grund til at tvivle på det. Det viser sig så senere, at han i virkeligheden, helt modsat, arbejdet for Gestapo. Og på det tidspunkt, da hun opdager det, han taber sit et eller andet dokument eller politiskilt ud af lommen. På det tidspunkt, da hun kommer til at fortælle nogle ting om sit eget modstandsarbejde, om også nævne nogle navne på nogle personer, hun har arbejdet sammen med i modstandsbevægelsen. Det betyder så, at Gestapo nu har en klemme på hende, fordi at hun er jo nu en slags stikker, og de kan true hende med at oplyse det, sådan at modstandsbevægelsen vil sætte hende på likvideringslisten. Ninas historie handler altså om, at hun er blevet tvunget, at hun i starten ikke tør gøre andet end at gøre, hvad Gestapo siger. Og hun bliver ret hurtigt sat i kontakt med Ib Birkedal Hansen, som på det tidspunkt sent i 1944 er en slags stikkerchef hos Gestapo, og samtidig også den ledende, eller i hvert fald mest effektive forhørsleder, som Gestapo har. Og Ib Birkedal Hansen sætter hende i arbejde. Han har nemlig en særlig metode, som jeg ikke har stødt på, at andre har taget i brug under krigen. Men Birkedal brugte den meget ofte, og det var simpelthen at bruge kvindelige lokkeduer over for modstandsfolkene. Altså lidt ligesom vi kender det fra agent- og spionverdenen, at man sender unge, gerne smukke kvinder ud for at lokke folk på afveje. Og det benyttede han sig faktisk af. Han havde flere lokkeduer i sit sold, flere unge kvinder, som arbejdede for ham, og som altså samtidig også var hans elskerinder. Og Nina blev så endnu en i rækken af de her lokkeduer. Og det foregik simpelthen på den måde, at han hjalp dem med at opdigte en historie. Og hvis der så var nogle mennesker, som Gestapo havde mistanke om, kunne være modstandsfolk, men som man skulle have en bekræftelse på, så sendte man så en af de her kvindelige lokkeduer ud til dem med en historie, der... Ja, der var sådan to hovedversioner af historier. Den ene historie var, at de var forfulgt af Gestapo, og de gerne ville have hjælp af modstandsbevægelsen. Det må have været svært for unge modstandsfolk at sige nej til en ung kvinde, der var på flugt. Sige nej til at hjælpe hende med at komme ud af landet og komme til Sverige. Den anden historie, som de fortalte, var de her kvindelige lokkeduer, at de havde adgang til våben, at de var sendt fra en anden del af modstandsbevægelsen, som havde adgang til våben. Og der mange modstandsgrupper under krigen selvfølgelig manglede våben, så var det også noget, man i hvert fald gerne ville gøre mere ud af at undersøge. Og hvis man så arrangerede et nyt møde, hvor man skulle høre mere om de her våben, lokkeduen havde ofte en pistol eller en håndgranat med som eksempel på, hvad hun kunne skaffe. Og når man så dukkede op til et møde, eller gik i gang med at hjælpe kvinden til flugt, ja, så mødte pludselig nogle af Birkedals andre mandlige håndlanger op med deres maskinpistoler, og den pågældende modstandsmand eller flere modstandsfolk blev arresteret, ført ind til Gestapos hovedkvarter, og der kom de så i forhør hos i Birkedal, som i timelange forhør tæskede folk, så der må have skullet en helt særlig statur til for at ikke sladre videre og fortælle om andre modstandsfolk. Og jeg har kunnet følge nogle af historierne, hvor det starter med, at en enkelt modstandsmand bliver lokket af en af de her lokkeduer. Og så kommer den pågældende ind til forhør hos Birkedal. Han tæver nogle flere navne ud af dem. De bliver arresteret, og så er det ligesom en flere og flere cirkler bliver inddraget. Tæsk, nye afsløringer, nye arrestationer. Konsekvenserne, koncentrationslejre, tortur, måske henrettelse. Den her metode med de kvindelige lokkeduer var
meget effektiv, ser det ud til, og havde selvfølgelig katastrofale konsekvenser. Nina Danielsen var en af lokkeduerne. Hun hævder selv, at alt, hvad hun gjorde, gjorde hun under tvang, og hun prøvede hele tiden at afsløre sig selv, så modstandsfolkene gennemskuede, at hun altså var en lokkedue. Det var der altså stort set ikke nogen, der gennemskuede, og det ser heller ikke ud, som om hun har gjort nogen særlige tydelige tegn, når man hører modstandsfolkenes beretning. Nina Danielsen fortæller, at hun kun havde noget at gøre seksuelt med Birkedal, fordi hun på den måde håbede at undgå noget, der var endnu værre, og måske kunne hjælpe nogle modstandsfolk ved at stå på god fod med Birkedal, mens andre i kredsen omkring Birkedal, hans mandlige håndlangere, stort set alle sammen fortæller, at hun var dybt forelsket i Birkedal, og at han kunne få hende til hvad som helst. En anden kvinde, som kom ind i Birkedals spind, har jeg i bogen bare kaldt ved fornavn Lissi. Hun er aldrig blevet dømt for noget efter krigen. Lissi er også en helt speciel skæbne. Hun var også med i modstandsbevægelsen, og i det her tilfælde kan det i hvert fald dokumenteres. Hun var kærester med en gruppeleder på Nørrebro, en gruppeleder i modstandsbevægelsen, og hun havde også selv en funktion i den gruppe med at være med til at passe en illegal lejlighed og sørge for våben. Gruppelederen, som hun var kæreste med, blev anholdt i første omgang. Der slap Lissi under en razzia mod lejligheden, fordi hun tilfældigvis var hos tandlægen, og hun prøvede at flygte, men hun bliver altså et par måneder senere også selv arresteret. Og så sker der det, at hun bliver bragt ind til forhør hos den ledende torturbøddel i Birkedal Hansen. Og jeg måtte læse, da jeg første gang stødte på de rapporter om de forhør, som Lissi var til hos Birkedal, der måtte jeg læse dem flere gange, for jeg havde simpelthen svært ved at tro på, hvad det var, jeg læste. Det var nemlig sådan, og omstændighederne kan ikke klarlægges fuldstændigt, fordi der er modstridende forklaringer om, hvad der skete under det forhør, men det er i hvert fald tydeligt, og det har Lissi også selv fortalt politiet efter krigen, at der sker noget under det forhør. Der sker noget, da Birkedal begynder på et eller andet niveau at mishandle Lissi, begynder at slå hende. Der er noget i hende, der pludselig bliver tiltrukket af torturbøden. Et af menneskelivets virkelig dybe mysterier. Der sker simpelthen det, at Lissi forelsker sig og bliver dybt seksuelt tiltrukket, fascineret af i Birkedal torturbøden. Og allerede den samme aften eller nat, hvor hun har været til sit første forhør, der angiver hun flere af de modstandsfolk, hun kender fra sit arbejde, og hun kører med Birkedals håndlanger rundt i København til de adresser, hun kender, og der er flere af hendes kontakter, der bliver arresteret i løbet af den nat. Det her foregår meget sent under krigen, og der er ikke nogen tvivl om, at Birkedal her har gjort parat til at stille endnu en lokkedue i position. Så vidt jeg kan se, så når hun ikke rigtig for alvor at komme i funktion som lokkedue. Men hun siger selv til politiet efter krigen, at selvom hun al hendes sympati var hos modstandsbevægelsen, så var der altså noget, hun ikke kunne kontrollere her. Og hun indrømmer, at hvis Birkedal havde sat hende i aktion, så havde han faktisk kunnet få hende til at gøre hvad som helst. Hun ville ikke have kunnet sige nej til, hvad han ønskede. Nina og Lissi, de to, jeg har talt om her, var Birkedals elskerinder i samme periode. Der var også flere andre, og der var også en hustru og en familie. Og en af de andre politirapporter, jeg også måtte læse flere gange, inden jeg helt troede mine egne øjne, det er en rapport om, at de to, Nina og Lissi, kommer i klammeri, simpelthen kommer i voldelig sammenstød ud af jalousi. Og det kommer simpelthen til slagsmål mellem de to, og Nina griber sin revolver og prøver at myrde Lissi i en gade midt inde i København, tæt på strøget. Lissi får skubbet pistolen til side, og kuglen snitter bare lige hendes ene øre, og hun løber blødende og forslået op i en frisørsalon på strøget, og Nina opgiver at forfølge hende. Fra frisørsalonen bliver der ringet op til Birkedal på politigården, og han sender sine folk ud og hente de to kvinder hjem, og Nina får alvorlig reprimande for at have forsøgt at skyde en af hans andre medhjælpere, men får dog lov til at fortsætte i sin funktion. Hun bliver dog sendt til Jylland og fungerer som lokkedue derovre den sidste del af krigen. Han har åbenbart ikke lyst til, at de to rivaler skal være alt for tæt på hinanden. Men ikke desto mindre så er begge kvinder faktisk kort tid efter med, da han på befrielsesaftenen flygter i en bilkortege ud af København gennem landet og til Tyskland. Der er både Nina og Lissi med på flugten til Tyskland. Jeg synes, at de her historier fortæller, at
ting, der foregår under halsen, om jeg så må sige, altså følelser, seksuelle motiver, har spillet en større rolle for de valg, nogle mennesker har truffet under krigen, end jeg i hvert fald hidtil er stødt på, i det jeg har læst om modstandskamp og Gestapo. Hverken Lisi eller Nina var nazister eller havde nogen form for politisk eller ideologiske grunde til at gå i Gestapos tjeneste. Tværtimod, de erklærer begge to deres sympati for modstandsbevægelsen og har måske endda begge to arbejdet i modstandsbevægelsen. Men der er altså andre kræfter, der er stærkere end ens ideologiske overbevisning. Og det vil jeg skynde mig at sige, at det ikke kun gælder for mændene de samme, eller for kvinderne, det gælder også for flere af mændene, som fortæller, at de har sympati for modstandsbevægelsen og senere ender i Gestapos tjeneste. Og for at forstå det, skal man måske også se på, hvad det var for et liv, der blev levet i Gestapo. Der var fri adgang til mange af de ting, som især unge mennesker sætter pris på. Der var store mængder af alkohol, fri adgang til alkohol, og der var fri adgang til stoffer, noget der også overraskede mig. Man havde faktisk, i hvert fald i de kredse omkring Birkedal, et meget stort forbrug af amfetamin, altså opkvikkende stoffer, et stof, som i øvrigt også blev brugt af modstandsfolkene til at holde sig i gang i lange perioder. Englænderne smed det blandt andet ned i deres sendinger til modstandsbevægelsen. Man havde også biler, noget der måske især kan betyde noget for mændene. Nogle af dem gik meget op i, at det var de rappeste biler, de kørte rundt i. Og det var ikke noget, man havde så meget af biler. Benzin var især en mangelvare, men Gestapo-folk, når Birkedal havde adgang til benzin og biler, de havde adgang til penge, de kunne gå på restaurant, de kunne stort set opføre sig lige præcis, som de havde lyst til. De havde simpelthen magten. Jeg synes, at man må sige, at når man ser på, hvordan stemningen har været i Gestapo, så kan man ikke nøjes med at se på torturen og de grusomme handlinger. Man er også nødt til at se, at der simpelthen har været elementer af fest. Der har også været en rus omkring det at være med i Gestapo. Der har været magt, og der har været stoffer, og der har været kvinder, der har været sex. Man må se på det, og det synes jeg også, man kan se, når man især følger de sidste måneder af krigen. Mange af de her grusomme handlinger er begået i en form for meget stærk rus. Besættelsen er blevet kaldt de fem forbandet år, men jeg synes ikke kun, man kan se på det som en mørk tid. Der skete også noget andet. Jeg synes, at i de her historier, der er det tydeligt, at det seksuelle bliver frisat, måske også andre drifter og kræfter i mennesket, der bliver sat fri i den situation, hvor der ikke er lov og ret, og hvor det pludselig virker som om, at man i hvert fald i dette lille rum, dette lille vanvittige rum, at der kan man faktisk opføre sig fuldstændig hæmningsløst. Og netop det, at hæmningerne bliver smidt, gør, at man også er nødt til at se på det som noget andet end bare mørke. Måske er det derfor, at de her historier ikke blev fortalt efter krigen, og at vi ikke har hørt så meget om disse her kvinders rolle. Noget af det mest overraskende i mit arbejde med besættelsestiden her i de senere år, det har været de mange henvendelser til mig, det har affødt. Det startede faktisk allerede umiddelbart efter, jeg begyndte at skrive om modstandsbevægelsens likvideringer for 5 år siden. Der blev jeg fuldstændig overvældet af mængden af henvendelser. Men mere overraskende er det måske nok, at det er blevet ved i de 5 år, der er gået. Der er faktisk sjældent gået en dag, og der er i hvert fald aldrig gået en hel uge, uden at der er kommet en telefonopringning, en mail, et brev fra folk, der på en eller anden måde har været involveret i de ting, jeg har skrevet om. Det kan være enten modstandsfolk, eller det kan være nogen, der er i familie med modstandsfolk, efterkommere efter modstandsfolk. Det kan være familie til nogen af dem, der bliver likvideret, eller det kan være nogen af torturoffernes familier. De fleste af dem, der henvender sig, de har sådan set et dobbelt formål. De vil gerne fortælle deres egen historie. De vil gerne vidne om det, de har oplevet til mig. Og det andet, som tit også er meget vigtigt, det er, at de vil gerne have noget viden. De vil gerne have noget faktuel viden, for tit har de måske oplevet et drab, eller der er nogen i familien, der er blevet dræbt, eller en anden begivenhed, som de aldrig har forstået. De har aldrig kunnet få at vide, hvad det egentlig var, der foregik. Hvad var egentlig baggrunden for de her voldsomme begivenheder? Det er gået op for mig, at fakta har en enorm stor betydning for mennesker, der har oplevet noget voldsomt. De vil gerne have at vide helt køligt og nøgternt også, hvad var det egentlig, der foregik. Eller det er rimelig nemt at forstå, at folk, der har oplevet noget heftigt, noget voldsomt, noget dramatisk, noget med liv og død, at det har en stor betydning for dem selv, at det er noget, de har følelser omkring. Men ret hurtigt i det her arbejde, det er gået op for mig,
at de heftige følelser, det er som om de nærmest kan gå i arv. Det er også børnene af dem, der har oplevet det, som stadigvæk i mange situationer lever med meget heftige følelser omkring det her, og endda helt ned i børnebørnenes generation. Så det er noget, der bliver ved i flere generationer. Det har også været overraskende for mig. Og hvad er det med al den her enorme smerte, der ligger, og så samtidig en masse tavshed, der ligesom kapsler smerten ind? Det er det, jeg gerne vil prøve at se lidt på i dag. Og måske også undre mig lidt over, om der er en sammenhæng mellem, at smerten hos de her mennesker tit er så stor, og at den har så stort et omfang, og så det, at begivenhederne har været omgivet af tavshed, at de tit har været glemt eller fortrængt. Som sagt, så kom der hurtige henvendelser til mig, da jeg begyndte på arbejdet. Og det gik hurtigt op for mig, at det her var noget, der var mange følelser med. Og det var ikke så mærkeligt, at det betød noget for modstandsfolkene, for folk, der har oplevet en blive slået ihjel, for mennesker, der måske er i familie med en, der er blevet tortureret. Men alligevel, selvom det er så, der kommer så mange henvendelser, så bliver det ved med, og det bliver det ved med her efter 5 år. Det bliver ved med at gøre indtryk på mig, når der pludselig er en stemme i telefonen, der fortæller om den slags oplevelse, eller en, der kommer hen efter et foredrag, eller der kommer et brev, som man kan se, en eller anden har taget sig sammen længe for at skrive. Og nogle gange, så bliver de historier, som sådan følger efter min bog, eller efter mine bøger, de bliver ved med at rulle, og der er eksempler på, at nogle af historien har udviklet sig, der er kommet nye henvendelser på den samme sag, det samme drab, i alle de år, hvor jeg har arbejdet med emnet. Og jeg vil godt i dag fortælle et eksempel på sådan en historie, der er blevet ved med at udvikle sig, og som også er et eksempel på, hvor lange skygger de begivenheder under besættelsen kan kaste. Mod slutningen af besættelsen, der blev den 25-årige Anita Larsen skudt i sin families lejlighed i Lyngby. Hun boede der sammen med sin mand og deres lille søn på 1 år. Det er en likvidering, som jeg nævner ganske kort, faktisk bare på nogle få linjer i min bog Efter drabet, som efterhånden udkom for 4-5 år siden. I min bog, der er det et eksempel i et af de sidste kapitler på, hvordan de her likvideringssager blev behandlet efter besættelsen, hvor man lagde låg over dem, og hvor modstandsbevægelsen fik gennemført, at de ikke måtte efterforskes af politiet. I det her tilfælde, der var kriminalpolitiet i Lyngby altså gået i gang med faktisk at efterforske det her drab. De så i første omgang på det som et mord, og gik i gang med at afhøre folk, og kom faktisk også et stykke i efterforskningen. Men så blev sagen lukket. Så kom der en henvendelse gennem Justitsministeriet, fra modstandsbevægelsen om, at man var altså gået i gang med at efterforske drab, som i virkeligheden var en likvidering, og sagen blev lukket. Faktisk fik politimesteren i Lyngby en næse for, at han havde sat sine folk til at efterforske den her sag, selvom det hørte til de likvideringer, som netop ikke måtte undersøges af politiet. Jeg har set de rapporter, som kriminalpolitiet i Lyngby nåede at lave. De nåede faktisk at finde frem til dem, der havde begået drabet, et par unge modstandsfolk, og de fortalte, at det her drab faktisk var en fejl. De havde hørt nogle rygter om, at der blev gemt at der blev gemt våben i den her lejlighed, og derfor var de gået op for at ransage lejligheden. Og så kom de i klammeri, i skænderi med den kvinde, der boede her, og det endte altså med, at hun blev skudt. Hun fik et skud igennem lungerne og døde samme aften. Da min bog udkom med den her ganske lille fortælling i et af kapitlerne, der fik jeg en af de første opringninger, som gjorde meget stort indtryk på mig. Det var en mand, en 82-årig mand, der ringede, det var simpelthen den dræbte Anita Larsens mand. Det var hendes enkemand. Og han var virkelig chokeret. Det var faktisk allerede lige nogle dage, inden bogen udkom, og der havde været et uddrag i en avis, og der havde han pludselig set navnet Anita Larsen, hans tidligere hustrus navn. Og det var første gang, han nogensinde i sit liv havde læst noget om drabet på sin kone. Det var første gang, han nogensinde fik noget at vide om, hvad der egentlig var baggrunden for drabet, eller for at hans kone blev slået ihjel dengang. Og der var altså gået over 55 år. Han fortalte mig, at han dengang ikke havde kunnet få at vide, hvad det egentlig var, der foregik. Han var blevet ringet op på sit arbejde, at konen var blevet skudt. Og så skete der det i tiden efter befrielsen, at det her låg sænkede sig over draberne. Og han fik at vide, fortalte han mig, at han måtte ikke sige noget. Han blev tvunget til at holde sin mund og holde op med at stille flere spørgsmål. Efter noget tid kom jeg også i kontakt med Anita Larsens søn, altså dengang 1-årige dreng, der havde været til stede under drabet, Per Juel Larsen, og han kunne fortælle mig den samme historie. Han havde aldrig fået at vide, hvad der egentlig var foregået, og hvorfor hans mor var blevet dræbt. I starten var det faktisk blevet holdt hemmeligt for ham, at han overhovedet havde en mor, der var blevet dræbt, og først da han var teenager, begyndte hans far at lukke en lille smule op for, hvad der egentlig var sket. Men nogen forklaring på, hvorfor moren var blevet slået ihjel, havde han aldrig fået, og han havde let efter det. Han havde gået rundt på biblioteker og forsøgt at undersøge noget om det her drab. Han havde aldrig kunnet finde ud af noget.
Også i hans tilfælde skulle der altså gå 55 år, før han fik noget at vide. Jeg hjalp ham med at få aktindsigt. Sagen lå i Rigsarkivet, og han kunne så komme til at se de samme papirer, som jeg havde set. Og Per Juel Larsen er også et eksempel på, at det her med, at fakta betyder meget, selvom det måske kan forekomme mærkeligt makabert, så har han fortalt mig, at det betød noget at se nogle rent tekniske ting. En obduktionsrapport om hans mor for eksempel var med til, at der pludselig var noget, der lettede for ham. Han fik klarhed omkring de faktuelle ting. Dem af jer, som måske har set den dokumentarfilm, jeg har lavet sammen med Morten Henriksen om likvideringerne, har også set Per Juel Larsen, og jeg tror, at hvis man har set ham selv fortælle historien, så selvom han fortæller den helt stille og roligt, så kan man alligevel fornemme, hvor stor en følelsesmæssig betydning det har haft for hans liv. Historien fortsætter så også ud over det her, hvor der først er pludselig en mand og en søn, der træder ind i den. Fordi efter at vores dokumentarfilm så har været vist i fjernsynet, så får jeg endnu en af de her opringninger, som gør stort indtryk på mig. Det er nu også en gammel mand, der ringer. Denne gang er det en gammel modstandsmand. Han har lige set et par dage tidligere dokumentarfilmen i fjernsynet, og han siger, at det var som at få et køleslag i hovedet, pludselig at se Per Juel Larsen fortælle om drab på sin mor. Han var nemlig til stede den dag. Han var en af de modstandsfolk, som var med oppe og var med, da moren blev dræbt. Den her gamle modstandsmand, han har simpelthen båret på et bestemt billede hele sit liv, som aldrig har sluppet ham, og som han fortæller mig i telefonen. Han kan huske, at den lille dreng, den etårige dreng, sad på potte, da modstandsfolkene trængte ind i lejligheden. Og han husker stadigvæk i dag det forfærdede udtryk, som den her dreng havde, da der pludselig kommer de her mænd væltende ind i lejligheden med våben osv. Og det han især husker, det er, at drengen prøvede at flygte væk ind i lejligheden. Og han sad på potte, så han var nødt til at tage sin potte op og sådan holde den på numsen. Så flygtede han ind i lejligheden med potten bag på numsen. Det billede af den her lille forskrækkede dreng, der løber væk, prøver at komme væk fra den her situation, det sagde han, det var kommet igen og kommet igen og kommet igen i de nu snart 60 år, der var gået siden befrielsen. Modstandsmanden bad mig om at skrive den historie ned, som han fortalte mig i telefonen. Han ville nemlig gerne have, at sønnen, den dengang etårige Per Juel Larsen, fik at vide, hvad der egentlig var sket fra en af de mænd, der havde været med. Han ville gerne have, at jeg fortalte sønnen, at hans mor var uskyldig. Det var en fejl, at de kom til at skyde hende, og der blev ovenkøbet bagefter dækket fra modstandsvæsenets side over den her fejl. En anden ting, som det også var vigtigt for ham, at jeg fortalte sønnen, det var, at han opfattede moren, den dræbte kvinde, som en heldinde. Han opfattede det sådan, at det her klammeri, de var kommet i, det skyldes, at moren havde forsøgt at beskytte sin søn. Så han ville gerne have, at jeg fortalte sønnen, at han opfattede det sådan, at moren ikke alene var uskyldig, men hun var også en heltinde, der havde forsøgt at beskytte sin søn. Jeg har lagt mærke til, at jeg ikke fik nær så mange henvendelser fra involverede, efter at jeg her i efteråret 2004 udgav en bog om torturbødlen i Birkedal Hansen. Der har været markant færre henvendelser omkring den bog, end der var et par år tidligere omkring bogen om likvideringerne. De er så til gengæld blevet ved, og derfor er der stadigvæk mange telefonopringninger og mails, men de handler ikke så meget om Gestapo-folkene og den anden side af krigen, som Birkedal-bogen handler om. Og jeg har ikke nogen klar forklaring på, hvorfor det er sådan, men jeg har en fornemmelse af, at her der simpelthen taler om et emne, der er så skamfuldt, at der faktisk ikke er nogen, der vil fortælle om det, at det måske er sådan, at selvom der selvfølgelig lever familier til mange af Gestapo-folkene, mange af dem lever også selv, der lever jo her i Danmark folk, der faktisk blev dødsdømt for deres forbrydelse under besættelsen, fordi de gik i tysk tjeneste, udførte drab og tortur, men som senere blev benådet. Vi har gamle mænd og kvinder i Danmark, som faktisk lever i dag, som har begået den slags forbrydelser. Man hører aldrig om dem. Jeg tror måske, at dels er det så skamfuldt, måske, at de ikke har lyst til at tale om det. Måske har de også lavet historierne så meget om, så der ikke er noget at fortælle. Måske har de fortrængt det, måske har de glemt det. Det er min fornemmelse, at mange af den slags meget grufulde handlinger, som man selv har udført, det er lige på kanten af, hvad man faktisk kan leve med. Noget, som har gjort stort indtryk på mig i mit arbejde med den side af historien, altså med Gestapo-siden, det er, at den menneskelige bevidstheds fortrængningsmekanismer, de er uhyre avancerede. Det er simpelthen fantastisk, i hvor høj grad man kan glemme ting, man ikke har lyst til at huske, men samtidig huske det, man har lyst til.
Og det betyder ikke, at man ligesom glemmer alt, hvad man har oplevet under besættelsen. Det betyder, at man ligesom kan meget præcist vælge ud, hvad man har lyst til at huske, og hvad man ikke har. Og måske også dreje nogle af historierne helt op til 180 grader, så de kommer til at se ud som noget andet. Det oplevede jeg sådan selv meget tydeligt med den kvindelige hovedperson i min bog om Birkedal, Nina Danielsen, som jo egentlig henvendte sig til mig oprindeligt, fordi hun mente, at hun var blevet uskyldigt dømt. Og hvor jeg så ved at se sagens akter, hun gav mig selv aktindsigt eller fuldmagt til aktindsigt, fandt ud af, at hun faktisk havde fungeret som lokkedue og medhjælper for den her en af besættelsestidens grusomste torturbydler i Birkedal Hansen. I første omgang fortalte hun mig overhovedet ikke, at hun havde arbejdet for i Birkedal. Da jeg så konfronterede hende med det, så var forklaringen den samme, som man kan sige går som et ekko gennem historien, når vi taler om den slags forbrydelser. Hun gjorde det efter ordre, hun gjorde det under tvang. Det er noget, man hører næsten hver gang, der er en retssag af den slags. Mens jeg gik i gang med at skrive bogen, der havde jeg mange overvejelser om, hvordan det ville være. Nu ville Nina Danielsen, som i en helt usædvanlig grad havde glemt alt det ubehagelige, hun havde deltaget i, og kun husket det positive, at hun for eksempel havde været med i modstandsbevægelsen og havde haft sympati for modstandsbevægelsen. Hun havde glemt alt det, der handlede om de ubehagelige forbrydelser, hun også havde taget del i. Hvad ville der ske, når hun læste min bog? Kan man overhovedet tåle at få sandheden at vide på den måde? Jeg synes faktisk, jeg stod i lidt af et etisk dilemma. Måske kan man simpelthen ikke holde ud og se sine egne grusomheder i øjnene. Måske kan man heller ikke holde ud og se sine kære, sine nærmestes grusomheder i øjnene. På et tidspunkt, sent i min arbejdsproces med bogen om Birkedal, kom jeg i kontakt med hans enke. Altså en kvinde, der havde været gift og havde to døtre med i Birkedal, og som havde levet sammen med ham under krigen. Også i den periode, hvor han begyndte at fungere som torturbøddel for Gestapo. Hun fortalte om en kærlig mand, en mand hun stadigvæk elskede, en mand hun havde ikke kunnet elske nogen anden mand, siden hun mødte ham, fortalte hun mig. Og hun berettede om en uhyre omsorgsfuld og kærlig familiefar, der var meget kærlig over for de her to piger, de havde fået sammen. Hun havde selvfølgelig vidst, at han var blevet dømt, at han var blevet henrettet. Hun havde været sammen med ham den sidste aften, da han skulle skydes. Men hun havde fået lavet historien om på en måde, så han var uskyldig. Det måtte være nogle andre, der havde begået de her grusomheder, og så havde de på en eller anden måde fået tørret det hele af på hendes mand. Hun havde simpelthen fået vendt historien, så han var blevet en uskyldighed. Hun kunne ikke holde ud og se i øjnene, at hun havde elsket, og måske stadigvæk elsket, en mand, der havde begået nogle af Danmarks historiens grusomste forbrydelser. Jeg har fået nogle enkelte henvendelser fra nogle af dem, der er i familie med ofrene for Birkedals torturforbrydelser. Men meget få. Jeg tror også, der her tale om noget, som er så voldsomt og har været så fortrængt og hemmeligholdt i nogle familier, at meget få egentlig har lyst til at tale om det. En af de henvendelser, jeg har fået, var fra en datter af en mand, som blev tortureret af Birkedal. Hun er faktisk nævnt i en enkelt sætning i bogen om Birkedal. Som 10-årig pige var hun til stede, da hendes far blev arresteret af nogle af Birkedals folk til en Sankt Hansfest ude i Hjortekær ved Dyrehaven. Og hun spurgte, og det er det, der lige er beskrevet ganske kort i min bog, hun spurgte simpelthen Birkedal, som selv kom til stede, hvad sker der med min far? Og Birkedal svarede, hvis ikke du har set ham igen om en time, så har vi stillet ham op ad en mur og skudt ham. Og så tog de så faren med sig. I min bog beskriver jeg så, hvordan hendes far igennem flere dage bliver udsat for den desværre sædvanlige behandling hos Birkedal. Tæsk, tæsk, tæsk i timevis, nat efter nat. Men det jeg ikke vidste, og som den her datter så fortalte mig, det var, at hun selv, den 10-årige datter, var blevet hentet ind på Gestapos hovedkvarter, Shellhuset, nogle dage efter farens arrestation. Faren blev hentet ind på kontoret, hun så ham blive mishandlet, og hun blev selv truet. De stak en pistol hen i hovedet på hende og prøvede at true faren og hende selv til at komme med oplysninger om andre modstandsfolk. Efter krigen, da faren, der altså overlevede, var blevet fri igen, da lovede hun sin far, at det var noget, der for altid skulle være en hemmelighed mellem de to. Hun måtte aldrig fortælle, at hun selv havde været inde på Gestapo-hovedkvarteret og hvad hun selv havde været udsat for. Og det er faktisk et løfte, hun har holdt i 60 år efter befrielsen, og det er først nu, at hun er begyndt at tale om det, og også begyndt at prøve at skrive sine erindringer ned. I vores tid kan det måske godt lyde mærkeligt, at man i så høj grad fejrer
tingene ind under gulvtæppet der lige efter befrielsen, altså alle de ubehagelige ting. At man både gør det individuelt i familierne, og man også faktisk gør det på samfundsplan. Og det er selvfølgelig fordi, at tiderne har forandret sig. Det er jo tydeligt, når man taler med folk dengang, at det var ikke noget usædvanligt, som nogle få gjorde. Det lå i tiden. Det var den tids kultur. Havde man oplevet noget, der var meget voldsomt og ubehageligt, traumatisk, vil vi sige i dag, jamen så var det bedste, man kunne gøre, at glemme det. Det var det bedste råd, man gav dengang. Der er sket et skift sidenhen. Det er måske det, der gør det sværere at forstå for min generation og andre, der er født i 60'erne. Det er netop i 60'erne, tror jeg, at det skift sker, at man begynder at få øjnene op for, at det måske er sundere at se tingene i øjnene og tale om dem og være fælles om, at der er noget, der har været ubehageligt. Spørgsmålet er så, fordi den udvikling er jo så fortsat siden 60'erne, så det i dag er sådan almindelig fælles gods, at man skal tale om tingene, hvis man har oplevet noget, der er traumatisk. Spørgsmålet er, det er jeg i hvert fald begyndt at spørge mig selv om, og det kan jeg se, man også er nogle steder rundt i verden, hvor man arbejder med folk, der har oplevet traumer. Er man i virkeligheden begyndt at gå i den anden grøft? Er der ting, der er så ubehagelige, at de faktisk er bedst tjent med at blive glemt, hvis man kan glemme dem? Der er nogle ting, det er svært at glemme. En oplevelse, som en modstandsmand har fortalt mig om, den fynske modstandsleder Christian Hansen, altså at han kommer hjem efter en likvidering og oplever, at han har hjernemasse fra det offer, han har likvideret, flydende ned af skjortebrystet. En sådan type oplevelse, er det noget, man kan leve med? Er det noget, det måske i virkeligheden ville være bedre, hvis han var i stand til at glemme? Eller andre modstandsfolk, som har oplevet, at de efter krigen har måttet se øjnene, at de har skudt en uskyldig. Der er endda nogle enkle, der har måttet se øjnene, at de har skudt et uskyldigt barn. Kan man leve med det? Er man bedst tjent med i virkeligheden at glemme det? Jeg har talt med folk, der arbejder med torturrehabilitering. Det er vi ret langt fremme med her i Danmark og har et center i København, der arbejder med at rehabilitere torturoffer. Og de siger faktisk, at de efterhånden også er nået frem til en erkendelse om, at tortur er en så grusom og nedværdigende oplevelse, at der er mennesker, der simpelthen ikke kan tale om det igen. Altså hvor det vil være for voldsomt for dem at skulle genopleve det og skulle fortælle om det. Og hvor man faktisk ikke rigtig kan hjælpe folk med, hvad de skal stille op med så grusomme oplevelser. Man kan hjælpe dem med at få et tåleligt liv, siger de. Altså man kan hjælpe dem socialt og så videre med, at de nogenlunde kan klare sig igennem livet, men de grusomme ting, de har oplevet, den kan ikke selv den bedste psykolog eller psykoterapeut faktisk gøre noget ved. Måske er det simpelthen sådan, at man må operere med et begreb, der hedder den nødvendige fortrængning. At der er ting, som man må fortrænge, hvis man skal kunne leve videre. Det fører så frem til et spørgsmål, som jeg tit har stillet mig selv i det her arbejde, nemlig, skal sandheden altid frem? Jeg ville til hver en tid, inden jeg gik i gang med det her i 1999, have svaret ja. Selvfølgelig skal sandheden altid frem. Det var et slags grundfundament i mit liv, at sandheden måtte frem. Og det har det sådan set også været en vigtig motivation i det her arbejde, og er det også stadigvæk. Og det er jo selvfølgelig et eksistentielt spørgsmål, som hver menneske, hver især må tage stilling til. Men det er jo også, når man arbejder med sådan nogle emner her, et fagligt spørgsmål. Fordi at ønsket om at bringe sandheden frem kan komme til at stå i modsætning til nogle menneskelige hensyn. Måske er der nogle mennesker, der ikke vil have sandheden at vide. Det er et spørgsmål, jeg har måttet tage stilling til rigtig mange gange i mit arbejde med to bøger om besættelsestiden. Og det har faktisk koncentreret sig i et spørgsmål om navne. Det er gået op for mig, at om man nævner navnene, personnavnene på de mennesker, der er involveret i en sag eller ej, det er ret afgørende. Hvis man anonymiserer de her historier, som de ofte er blevet, både i modstandsfolkenes erindringer og tit også i forskningen, der anonymiserer man historierne, så har de simpelthen ikke den samme gennemslagskraft. Historierne bliver ikke så nærværende. De kan jo heller ikke kontrolleres, hvis ikke der er sat navne på. Og de har heller ikke den samme betydning for de involverede. Det er en kæmpe forskel, om man sætter navne på eller ej. Og jeg besluttede altså, da jeg skrev min første bog om det her efter drabet, at jeg ville sætte navne på i hvert fald de mennesker, som var blevet likvideret under besættelsen, og som jeg skrev om i bogen. Jeg havde svært ved at forstå, at nogle mennesker, der var blevet slået ihjel, at deres navne skulle holdes hemmeligt. Det har man dog ingen tradition for ellers i drabsager, at man ikke må fortælle navnet på den, der er blevet slået ihjel. Det viste sig, at det faktisk var et meget kontroversielt valg, og nævne de her navne. De var faktisk blevet holdt mere eller mindre hemmeligt i årene siden krigen, og det kontroversielle, det viste sig, da jeg
allerede da jeg udgav første udgave af bogen, den er siden kommet i flere andre udgaver, men det er aldrig lykkedes mig at gennemføre det, jeg egentlig havde planlagt med den første udgave af bogen, nemlig at bringe et bilag til sidst, hvor der sådan helt nøgternt var en liste med navnene på de 400, som blev likvideret af modstandsbevægelsen under krigen. Helt faktuelle oplysninger om, hvornår de blev skudt og hvor de blev skudt, og navnene. Det ville forlaget ikke være med til. Vi konsulterede kloge mennesker, vi havde lange debatter, og det er noget, vi har diskuteret så i årene, der er gået, når der skulle komme nye udgaver af bogen, og forlaget har stadigvæk ikke ønsket, at den navneliste skal offentliggøres. Og argumentet er sådan set godt og tungtvejende, nemlig, der kan være pårørende. Nogle af navnene er usædvanlige. Der er faktisk mange navne blandt de likviderede, som er sådan lidt usædvanlige navne, og ikke kun Jensen og Rasmussen. Det vil sige, at der vil være familier, der kan blive genkendt, og forlaget og andre kloge mennesker mener altså, at det vil kunne skade de her mennesker, at de navne kommer frem. Jeg argumenterer jo så med, at et tema i min bog jo netop er, at det er ikke så enkelt, at alle disse dræbte er stikkere, og at der bør være en dyb skam sænket over de her familier. Det er faktisk sådan, at historien er meget mere nuanceret. Det er ikke mange tilfælde, hvor man med sikkerhed kan sige, at det var stikkere, der blev likvideret. Så jeg synes, at som et led i den her kasten lys over sagen, ville det være rimeligt at lægge den her navneliste frem. Jeg havde de samme overvejelser, da jeg skrev min Birkedal-bog, hvilke navne skulle jeg nævne, og her handlede det så især om Gestapo-folkene, altså de mennesker, som begik ret alvorlige forbrydelser i Gestapos tjeneste. Skulle jeg nævne navnene på dem? Der er faktisk en vis tradition i dansk journalistik for, at når folk har afsonet deres straf, jamen så er de kvit med samfundet, og så holder man op med at nævne deres navne. Har Gestapo-bødler, torturbødler, har mennesker, der har begået drab på børn, tortur mod hundredvis af mennesker, har de også krav på den type beskyttelse? Skulle jeg lade være med at nævne deres navne? Der traf jeg altså den beslutning, at hvis man havde begået forbrydelser af en vis alvor, drab, tortur i et vist omfang, jamen så var man ikke omfattet af den beskyttelse. Men det betyder jo altså så også, at man i min bog om Birkedal kan læse navne på folk, der stadigvæk lever, og som har begået forbrydelser dengang, og som hen i boghandlen altså kan se en bog, hvor det i detaljer beskrives, hvad det er for nogle forbrydelser, de har begået. Drab på børn, tortur mod modstandsfolk. Ja, til sidst vil jeg godt nævne to eksempler på sager, hvor jeg virkelig har været i tvivl om, hvad jeg egentlig skulle stille op i det her spørgsmål, om sandheden altid skal frem. Og det er to eksempler, hvor jeg har truffet modsatrettede valg, hvor jeg har i det ene tilfælde valgt at fortælle sandheden, og i den anden tilfælde at holde min mund. Den ene sag, der havde jeg faktisk allerede fra en modstandsmand i forvejen hørt historien som et eksempel fra hans side på, at her skulle man i hvert fald holde sin mund. Han fortalte mig lige i starten af mit arbejde her, at han havde holdt et foredrag i Sønderjylland, og efter foredraget var der så kommet en kvinde hen til ham, som havde fortalt ham, at han måske ville kende hendes far. Faren havde nemlig også været modstandsmand, og han var blevet skudt af tyskerne under besættelsen. Og så nævner den her kvinde altså sin fars navn, og det navn kender modstandsmanden godt. Og han ved, at historien er den modsatte. Den her kvindes far har i virkeligheden arbejdet for Gestapo, og er i virkeligheden blevet slået ihjel af den grund af modstandsbevægelsen. I hendes familie, den her kvindes familie, måske er det hendes mor, der har vendt historien 180 grader og fortalt det modsatte. Og modstandsmanden siger til mig, jeg kan ikke ødelægge denne kvindes liv ved at fortælle hende, at hendes far ikke var en helt, men en forbryder. Jeg holdt selvfølgelig min mund. Jeg har så selv senere hen oplevet et par gange at komme i den samme situation. Altså at folk henvender sig til mig og spørger, kender du min far eller farfar eller onkel? Han var modstandsmand, er du stødt på hans navn i dit arbejde? Så kan man jo nu om dagen søge på sin computer, navnet kommer frem, og jeg kan se, at historien er den modsatte. Han var i virkeligheden, det kan godt være, han har været modstandsmand på et tidspunkt, men så er han altså rykket over og gået i tysk tjeneste, har arbejdet for Gestapo, er blevet likvideret af modstandsbevægelsen. Og jeg har altså truffet det modsatte valg af, hvad den her modstandsmand mente var det selvfølgelige eller det rigtige. Jeg har i de tilfælde fortalt den pårørende, hvad jeg vidste, og at historien måske i virkeligheden var det modsatte af, hvad historien var blevet til i deres familie. Jeg ved ikke, om det har været det rigtige valg. Jeg har i hvert fald et par gange senere fået respons fra de her mennesker, som siger, det var selvfølgelig en rystelse at få det at vide, men det var på lidt længere sigt måske også en lettelse. Man havde måske alligevel
Det kan være, det var derfor, at de henvendte sig til mig. Man havde måske alligevel en fornemmelse af, at der var noget lusket ved den historie. Der var noget i familien, man ikke rigtig talte om. Der var noget, der ikke passede sammen. Og så kan det nogle gange, som jeg startede med at sige, være en lettelse at få tingene sat på plads og få fakta og fakta at vide, som det rent faktisk var. Det andet eksempel, hvor jeg traf det modsatte valg. Jeg sad en dag på Rigsarkivet og bladrede igen i nogle af de her likvideringssager, og pludselig dukker der et navn op, som jeg kender. Det er en modstandsmand, som jeg har interviewet flere gange, og som jeg kender rimelig godt. Han har fortalt mig om likvideringer, han har været med til at udføre, og han har også fortalt mig, at han har lavet flere drab, som han ikke har lyst til at tale om. Og det er netop et af de drab, der dukker op her. Og det er et drab, som sådan er ret voldsomt. Han er gået ind på en restaurant her i København, og så opstår der et skænderi ved et bord i den anden ende af restauranten, og der er en mand, der rejser sig op, og han siger, nu går jeg ud og ringer til tyskerne. Der er ingen, der ved, om han rent faktisk var på vej ud for at ringe efter tyskerne. Man kan ikke vide det, og selvfølgelig kunne det have været en farlig situation. I hvert fald beslutter den her modstandsmand, at han øjeblikkeligt går hen, tager sin revolver frem og skyder manden gennem hovedet. Det er meget resolut handling at foretage, og jeg kunne godt selvfølgelig have tænkt mig at høre, hvad er det, der farer gennem hovedet af en? Hvad er motiverne? Hvad er tankerne i sådan en situation, både før og efter? Jeg har det på den anden side sådan, at det er en meget voldsom handling at udføre, og måske har den her modstandsmand, jeg kender, faktisk glemt det. Måske er det lykkedes ham at fortrænge en voldsom erindring. Jeg kan næsten ikke komme til ham og begynde at fortælle om den restaurant og ikke kalde erindringen frem. Og det har jeg tænkt meget over igennem lang tid, og der har jeg altså truffet den modsatte beslutning. Sandheden skal ikke frem. Jeg vil lade det hvile i fred. Hvis han ikke kan huske det her drab, så vil jeg ikke være den, der minder ham om det. Jeg synes, at det er meget vanskeligt med sikkerhed at afgøre, hvad der er rigtigt at gøre i den slags situationer. Skal man fortælle sandheden eller ej? Skal jeg dele den viden, jeg har med andre mennesker, eller skal jeg lade være? Og jeg synes faktisk, at jeg i situationer som dem, jeg har nævnt her, der må jeg sige, at jeg er ikke sikker på, at jeg har valgt at gøre det rigtige. Vi er i 60-året for befrielsen af Danmark. Og her i det sidste af mine Rosenkjær foredrag, der vil jeg godt tale om nogle begivenheder, som fandt sted efter befrielsen, efter befrielsesaften den 4. maj 1945, men stadigvæk nogle begivenheder, der handler om liv og død, og som trækker nogle af paradokserne og dilemmaerne fra besættelsestiden ind i eftertiden. Genindførelsen af dødsstraf i Danmark var forberedt allerede inden befrielsen. Den var blandt andet begrundet i en frygt for de lange knives nat, hvis ikke man genindførte dødsstraffen for forbrydelse under krigen med tilbagevirkende kraft, så ville man måske opleve, at nogen begik selvtægt, at de selv gik ud og slog nogle mennesker ihjel. Et andet argument, et lidt bedre argument, synes jeg, for at genindføre dødsstraf, var, at man simpelthen ikke på noget tidspunkt kunne slippe de alvorligste forbrydere fri. Der var folk, der havde begået så alvorlige forbrydelser, blandt andet tortur, at det simpelthen ikke var acceptabelt at slippe disse monstre ud i virkeligheden, så ofrene risikerede at møde deres bødler. Hvad frygten for de lange knives nat angik, så var det faktisk i hvert fald i sammenligning med andre lande, f.eks. Frankrig, rimelig fredsommeligt, hvad der foregik i Danmark. Der var nogle få, jeg har stødt på en 15-20 eksempler på hævndrab, som blev begået i de første dage efter befrielsen. Men man kan sige, at selvom det kvantitativt ikke er så mange, så gør det alligevel indtryk, synes jeg, at dykke ned i de enkelte historier, hvor folk altså bliver slået ihjel, ikke længere under en krig, men efter en befrielse, og på grund af følelser, der stadigvæk er i kog. Jeg er blandt andet stødt på et eksempel, som er et frisørægtepar fra Frederiksberg, som altså havde arbejdet sammen med tyskerne under krigen, og de bliver arresteret, interneret i de her hektiske dage lige efter befrielsen, hvor det var modstandsbevægelsen, der stod for at tage de mulige landsforrædere til fange, så de senere kunne få deres dom og straf. Men dette ægtepar, de blev altså 2 dage efter befrielsen tvunget ud i Gel Skov ude ved Søllerød, og der blev de skudt af en gruppe unge, 8 unge modstandsfolk fra organisationen Holger Danske, den mere borgerligt orienterede modstandsorganisation i København. De traf selv beslutningen, disse unge mennesker, om, at det her var så alvorlige forbrydelser, så de kunne ikke vente på retssag og dom. De måtte henrettes med det samme.
Det er et drab, der ligesom flere andre af den slags faktisk også er blevet mørkelagt senere hen efter befrielsen. Man har ikke valgt at undersøge de her ting til bunds. Man har ikke valgt, at det skal prøves ved en domstol. Der er aldrig nogen, der for eksempel er blevet dømt for det her drab, begået dobbeltdrab, begået 2 dage efter befrielsen. Der er et bestemt billede, som har gjort stort indtryk på mig, som jeg engang fik vist af en mand. Det er ikke et billede, man kan offentliggøre. Det er sådan set et slags hemmeligt billede, som jeg altså fik lov til at se. Det viste en kvinde, der lå død i en blodpøl i en skolegård. Og det er historien om billedet, som især gør indtryk. Jeg fandt faktisk senere sagen i Rigsarkivet, sagen om det her drab. Den pågældende kvinde var ligesom massevis, tusindvis af andre danskere blevet interneret af modstandsfolkene umiddelbart efter befrielsen. Hun blev arresteret faktisk allerede den 5. maj, og så blev hun interneret sammen med mange andre ude på Averhøj Gymnasium nord for København, også af folk fra Holger Danske. De fandt ud af, eller vidste måske allerede, da de arresterede hende, at hun havde stukket netop nogle af deres kammerater, og nogle af de mennesker var endt i koncentrationslejre i Tyskland. De traf også den her beslutning om, at hun skulle skydes. Og de gjorde mere end det. De skød hende simpelthen her i skolegården på Averhøj Gymnasium. Og de lod liget ligge, og det blev senere vist frem til andre landsforrædere, som blev arresteret og interneret på gymnasiet. Og altså ikke nok med det. Det, at fotografiet eksisterer og også er blevet taget af en modstandsmand, ved jeg, betyder altså også, at de har foreviget situationen. Også den sag er blevet henlagt efter omstændighederne, som det hedder. Der er aldrig nogen af dem, der skød den her kvinde, der har fået deres sag prøvet ved en domstol. Dødsstraffen blev vedtaget i Folketinget i Rigsdagen allerede nogle få uger efter befrielsen. Og hvis man kigger i Folketingstidene fra dengang, så kan man se, at der var stort set ingen, nemlig 2, der argumenterede imod dødsstraf på det her tidspunkt. Og der var næsten heller ingen, der stemte imod, da det blev vedtaget at genindføre dødsstraffen i Danmark med tilbagevirkende kraft. Nogen har kritiseret min bog om torturbødlen i Birkedal, en af de dødsdømte og henrettede, for at jeg afslører min egen mening om dødsstraf, i det jeg i det sidste kapitel i bogen fortæller meget detaljeret om, hvordan henrettelsen af i Birkedal fandt sted. Og jeg har jo ellers bestræbt mig på i den bog at holde en sådan rimelig nøgtern tone og ikke besvære læseren med min måske ret ligegyldige mening om de begivenheder, men bare fremlægge, hvad jeg har fået ud af mine undersøgelser. Men her er der altså folk, der mener, at her skinner det tydeligt igennem, hvad jeg selv mener om den sag. Og jeg vil gerne i den her lejlighed komme med en indrømmelse. Ja, det er rigtigt. Jeg er modstander af dødsstraf. Jeg har været medlem af Amnesty International, siden jeg var en knægt på 15-16 år. Og det inkluderer jo altså principiel modstand mod tortur og dødsstraf i enhver sammenhæng. Og netop den slags principper bliver jo sat på prøve, når forbrydelserne er særlig alvorlige, eller man måske bruger tortur for at hindre alvorlige forbrydelser. Der er en ting, som jeg tit bliver spurgt om, og som jeg gerne vil sætte en tyk streg under, og det er, at jeg synes, det ser ud som om, at dem, der blev dømt under retsopgøret efter besættelsen, de fik en rimelig behandling, en rimelig rettergang her i Danmark. Birkedal-sagen, som er den undersøgelse og retssag, som jeg kender mest til, den synes jeg er imponerende grundig. Altså det politiarbejde, der er udført for at dokumentere hans arbejde for Gestapo og de mange torturoffer, han havde igennem sit kontor. Det er et forbilledligt arbejde. Politiet har gjort, hvad de kunne for at få fat i så mange af hans ofre. Vi taler om hundredvis af mennesker, der er blevet tortureret af Birkedal. Og de har fået fat i mange af dem, og de er blevet afhørt, selvom det må have været pinefuldt for de personer. De er blevet afhørt meget grundigt og detaljeret om, hvad de har været udsat for. Og det har politiet ikke engang nøjet med, de her vidneudsagn på vidneudsagn. De har også ledt efter andre vidner, der kunne bekræfte, at torturen havde fundet sted. For eksempel cellekammerater, der har kunnet fortælle, at når offeret kom tilbage, så var det mishandlet i alvorlig grad. Man er gået ud og har bedt læger om at undersøge de her ofre. Der findes stakkevis af lægerapporter, der dokumenterer den her tortur. Man er gået meget grundigt til værks, selvom der ikke var meget tvivl om hans ugerninger. Man er gået meget grundigt til værks igennem flere år med at dokumentere hans forbrydelser. Jeg synes også, det ser ud som om, at han har fået en fair retssag, og de andre i hans gruppe, som jeg har undersøgt, har fået en fair retssag. Og det er også det samme resultat, kan jeg jo så
læne mig op af professor Ditlev Tam, der i sin store disputat som retsopgør også har konkluderet, at der var formodentlig ikke nogen uskyldige, der bedømt. Det var en rimelig fair retsopgør, vi havde, hvad angår retssagerne. Men så er der selvfølgelig et element, som jeg vil skynde mig at sige, og det er jo, at der sker jo en glidning i straffens størrelse i løbet af retsopgøret. Fra 1945 og i de følgende år, der skal der hele tiden mere og mere til for at få den samme straf. Og det er selvfølgelig, det er sådan, at man får færre og færre års fængsel efterhånden, og man begynder også allerede i slutningen af 40'erne at benåde mange folk, som faktisk har fået langvarige fængselsstraffe. Men endnu mere alvorligt er det selvfølgelig i de tilfælde, hvor vi taler om dødsstraf, fordi der kan man altså ikke benåde folk, når man har henrettet dem. Og det var sådan, at de første, som blev dødsdømt og henrettet, ja, de fik en dødsdom for meget mindre forbrydelser, end hvad folk senere ikke blev dødsdømt og henrettet for. Og det kan man også bare se i den gruppe, jeg har studeret, Birkedal-gruppen. Der kan man sige, at det er Birkedals håndlanger, det er deres held, at Birkedal er flygtet ud af Danmark og er væk i 2 år. Det skubber hele retssagen i 2 år. Man kan ikke begynde at dømme dem, før lederen af gruppen er taget til fange. Og det betyder faktisk, at der er i hvert fald en 3-4 medlemmer af Birkedals gruppe, som, ja, de bliver dødsdømt, men de bliver benådet. De ville uden tvivl, hvis ikke det her skete i slutningen af 40'erne, men i stedet i måske 1946 eller 47, ja, så ville de uden tvivl være blevet henrettet. Så det sparer de altså livet på. 2 af dem bliver faktisk benådet kort før henrettelsen i 1950. Birkedal er den eneste i gruppen, der ender med at blive henrettet. Der var 46 danskere, som blev henrettet under retsopgøret i Danmark. Den første, Flemming Helvig Larsen, blev dømt for mordet på en redaktør, Clemmensen, og han blev henrettet allerede i januar 1946. Det var den første henrettelse. Og han bliver altså dømt for 1 drab. Det er noget, som folk senere bliver benådet for. Der er flere af dem i Birkedal-gruppen, der har begået ind til flere drab, men altså ikke bliver henrettet for det. Henrettelserne fortsætter så hele vejen op igennem 40'erne, og den sidste er så Ib Birkedal Hansen, torturbødlen, der bliver henrettet i sommeren 1950. Henrettelserne foregik 2 steder i landet. Man har ligesom delt det op sådan, at de jyske og fynske henrettelser, eller dem, der blev dømt for forbrydelser i Jylland og Fyn, de blev henrettet i en plantage, et militært område, Undalslund plantage ved Viborg, hvorimod dem, der blev dømt på Sjælland, København, de blev henrettet ude på det militære område ude på Christianshavns Vold, marine militært område. Det er det, vi i dag kender som Christiania. Jeg har efterhånden mødt en del mennesker, der har lavet en meget særpræget udflugt ud til Christiania. Jeg har selv været på den samme udflugt et par gange, fordi ude på Christianshavns Vold, bag et af kollektivhusene på det, der i dag hedder Dyssen ude på Christiania, der kan man faktisk finde fundamentet under det skur, som henrettelserne foregik i. Man havde mange og lange overvejelser, som man i dag kan følge, hvis man ser i Justitsministeriets arkiv. Der kan man følge den meget minutiøse planlægning af de her henrettelser, som går i gang lige efter befrielsen, da dødsstraffen er blevet genindført. Der står pludselig nogle embedsmænd, politifolk, militærfolk og en justitsminister med det problem, at nu skal man finde ud af, hvordan man faktisk får folk aflivet, når nu domstolen har dømt dem til død. Man får en arkitekt til at tegne et særligt skur, og han har selv redegjort meget detaljeret for, hvordan det her skur skulle fungere, og der kan man se, at der er blevet taget højde for alle problemer. Det er sådan et aflangt skur med bygget af fyrretræsbrædder, og det kan lukkes fortil, sådan at man kan have kost og spand, som man skal bruge til at gøre rent og feje blodet væk. Det kan man have stående inde i skuret, og så kan man låse det, når det ikke man skal gennemføre henrettelser. Det er også lavet sådan, at brædderne bagtil, de kan sådan nemt tages af og skiftes ud, fordi at efterhånden, som man skyder mange gange, så vil brædevæggen bagtil blive skudt i stykker, og så kan man meget nemt og praktisk udskifte de her brædder, der er blevet skudt i stykker. På den måde er der tænkt på alle detaljer, og hvis man laver den her udflugt til Christiania, så kan man også se, at betonfundamentet i bunden af skuret, det er udstyret med sådan en rist, som i dag er helt rusten, og betonfundamentet skråner svagt ind mod den her rist, og det er simpelthen sådan, at blodet kan løbe af, når man har skudt folk, og man kan spule stedet og vaske blodet af imellem de enkelte henrettelser. Man havde også et andet
meget delikat problem, nemlig hvem skulle være bødlerne, hvem skulle udføre henrettelserne. Og den her meget ubehagelige opgave, den fandt man efterhånden ud af, at det måtte være politifolk. De var trænet i våbenbrug, og militæret fik ret hurtigt snedet sig udenom opgaven. Politiet, og det kan man også i dag følge i Justitsministeriets arkiv, de gjorde en vældig ihærdig indsats for at undgå at blive bødler. Både Kriminalpolitiforeningen og Ordenspolitiforeningen, Dansk Politiforbund, de holdt møder og skrev protester og henvendte sig igen og igen til justitsministeren og sagde, at det ville fuldstændig ødelægge politikorpset, hvis de pludselig skulle have den funktion at skyde andre samfundsborgere. Men nogen skulle gøre det, og til sidst blev beslutningen altså, at det var politifolk, der skulle udføre henrettelserne. Det blev besluttet, at der skulle være 10 politibetjente, 2 kriminalbetjente og 8 ordensbetjente i hver henrettelsespeloton. Henrettelserne foregik altid om natten. Det var sådan, at man på alle mulige måder prøvede at sikre hemmeligholdelse omkring henrettelserne. Og jeg kan huske, at jeg engang læste en præst, som sagde, at det var måske en meget god idé, hvis man faktisk ville gennemføre de henrettelser. For havde man, og nu kan I jo selv tage stilling til, om hans pointe er rigtig, for havde man gennemført henrettelserne midt i København på Rådhuspladsen, så var der kun blevet gennemført én. Præsten havde det håb om danskerne, at hvis man offentligt kunne se, hvor voldsomt det er at henrette et menneske, så ville protesterne være så voldsomme, at man kun kunne gennemføre én henrettelse. Om det var derfor, man holdt det hemmeligt, ved jeg ikke, men man kan i hvert fald se, at man har gjort enorme bestræbelser på at holde det hemmeligt. Man valgte de her 2 steder omhyggeligt efter, at ingen vidste i 40'erne, at det foregik de 2 steder, henrettelserne. Og de var valgt sådan, at det ikke var noget mærkeligt i, at der beskudt de steder, for det var militære områder. Og henrettelserne blev altid gennemført om natten mellem klokken 1 og 2, som man åbenbart har ment var det mest diskrete tidspunkt. Henrettelserne var også omgivet af enormt store sikkerhedsforanstaltninger. Når fangen blev ført fra Vester Fængsel og ud på Christianshavn, så blev hele området spærret af politiet, og der var enormt sikkerhedsopbud ude omkring militærområdet på Christianshavn. Den dødsdømte blev så ført hen til det her specielt designede skur, og så skulle han bindes fast til brædevæggen med hænderne ud til siden, sådan i en korslignende form. Så fik han en hætte trukket ned over hovedet, og til sidst var der en læge, som satte en skydeskive fast på brystet af ham over hjerteregionen, som bødlerne altså skulle sigte efter. De 10 politibetjente i henrettelsespelotonen blev stillet op på 5 meters afstand og skød med rifler. Og hvis man går ud og ser henrettelsesstedet i dag og prøver at gå 5 meter væk, man kan ikke gå ret meget længere, for så står man simpelthen ind i et hus, der står der. Og hvis man så står der, så kan man se, hvor tæt det egentlig er. Man er meget tæt på det menneske, man skal skyde, når man står i 5 meters afstand. Efter henrettelsen blev liget af den henrettede kørt direkte til en forbrændingsanstalt, stadig under bevogtning af politiet, og jeg kan se i arkiverne, at selv urnen med den henrettedes aske, den pågældende, blev brændt samme nat under politibevogtning, og selv urnen med asken var under politibevogtning, indtil den blev gravet ned. Oprindeligt havde jeg en plan om at skrive en bog om de her 46 henrettelser, og faktisk havde jeg afgivet et løfte til den nu afdøde forfatter, Willy Sørensen, om at gøre det. Willy Sørensen havde det synspunkt, når jeg diskuterede min bog om likvideringerne med ham, at det var meget godt måske at skrive om den sag, men der var noget, der var meget vigtigere. En ting var, at man likviderede i den specielle situation, en krig er, og i nødværge måske. Noget helt andet var, at staten koldblodigt besluttede at gennemføre og aflive nogle af sine medborgere. Det synes han i den grad, der var brug for at sætte lys på. Det blev så sådan, at på grund af en henvendelse fra en af kvinderne i Birkedal-gruppen, så blev det i stedet for hans skæbne, i stedet for sådan at skrive om hele feltet, så har jeg altså valgt at skrive om en af de henrettede i Birkedal Hansen, der blev henrettet i sommeren 1950. Det har været en situation, hvor en af de mest grusomme forbrydere i Danmarks historie skulle straffes. Men situationen var også speciel af en anden grund. I Birkedal havde nemlig opført sig som en sindssyg, måske var han sindssyg, i de sidste 2 år, inden han skulle henrettes. Det er svært at afgøre i dag, om han var sindssyg. Selv de fremmeste eksperter blandt psykiaterne, som dengang blev sat på hans sag og sat til at afsløre, at han måske simulerede, de var ikke sikre i deres sag. Det lykkedes faktisk aldrig rigtigt at afklare, om han var
sindssyg eller ej, men til sidst traf hun altså en beslutning om, at han forstillede sig formentlig, og så gennemførte man henrettelsen. Man måtte nemlig ikke, ifølge dansk lov, henrette en person, der var sindssyg. Situationen var sådan, at Birkedal faktisk ikke kunne støtte på benene i den sidste del af sit liv. Det hævdede han i hvert fald. Han kunne ikke selv stå op. Og det betød altså, og det kan man stadigvæk se af rapporterne fra henrettelsen af ham, at han måtte bæres hen til det her skur, hvor han skulle henrettes. Så står der ikke mere, men jeg har selv tænkt, hvordan får man en mand stillet op af en brædevæg og bundet ham fast, hvis ikke han kan stå på benene. Det må have været en meget speciel oplevelse for dem, der var til stede der og skulle sørge for, at han blev aflivet. Jeg ved fra betjente, jeg har talt med, at det har været en meget voldsom oplevelse at deltage i de her henrettelser. Der er mange af de her betjente, både dem, der har været bødler, og de mange andre betjente, der har deltaget i henrettelserne, som aldrig har ville tale om det. Der findes meget få vidneudsagn om, hvordan de her henrettelser har fundet sted. Men nogle af politifolkene har fortalt, at der er mange, ligesom modstandsfolkene, der er likvideret, der er mange af politibetjentene, der har haft voldsomme problemer ved at have deltaget i henrettelserne. Og jeg har læst en læge, der beskriver, hvad det egentlig er, der sker, og det giver også et indtryk af, hvor voldsomt det må have været. Hvis man skyder et menneske i hjertet, altså hvis de her betjente faktisk rammer, og det er ikke svært at ramme med en riffel på 5 meters afstand, hvis man faktisk 10 riffelskud rammer et hjerte, så sker der en meget voldsom strøm af blod, der simpelthen fosser ud af det her menneske. Og det må have været virkelig voldsomt at stå på så kort afstand og selv have været med til at forårsage det her voldsomme syn. Men på den måde kan man sige, at det at henrette, som dem, der måske også har set Kieslowskis film, en film om kunsten at slå ihjel, hvor man netop også ser en henrettelse, så er der ingen tvivl om, at mennesker, der oplevede det, det har konsekvenser for dem. Men henrettelser har også en anden konsekvens, som er mere sådan almen retssikkerhedsmæssig betydning. Hvis man har en dødsstraf hængende over hovedet, så vil man formodentlig gøre, hvad man kan for at undgå at blive idømt den straf. Det vil de fleste i hvert fald. Og det betyder, at det er meget vanskeligt at få folk, der har trussel om dødsstraf, til at fortælle sandheden. Det var tilfældet i mange af retsopgørssagerne, og i tilfældet i Birkedal, der benægtede han stort set alt, hvad han var tiltalt for af forbrydelser, selvom beviserne hobede sig op. Det er en slags dilemma i retsvæsenet, at hvis man indfører meget hårde straffe, ultimativt dødsstraf, så er det ikke nogen særlig god grobund for at få sandheden frem. Og det, der er vigtigt i den sag, det er, at hvis ikke sandheden kommer frem, hvis ikke en forbryder tager skylden på sig, ja, så er det meget svært at komme videre i processen for ofrene. Forsoning, tilgivelse er meget vanskelig, hvis ikke den skyldige har erkendt sin skyld, hvis sandheden ikke er kommet frem, hvis ikke man har fået de her fakta om forbrydelserne på bordet. Til sidst i de her Rosenkjær foredrag vil jeg gerne vende blikket lidt ud i verden og til et smukt alternativ, kunne man sige, til den måde, vi gennemførte retsopgøret i Danmark, og til et alternativ, som jeg håber, at vi både her i Danmark, men måske også andre steder i verden, hvor man altså har den her slags voldsomme konflikter, krigslignende konflikter og den slags, og hvor man bagefter står med den situation, at der er begået grusomheder mellem landsmænd, og nu skal de skyldige straffes. I den situation, der kan man gøre, som vi gjorde i Danmark, altså indføre meget hårde straffe med de konsekvenser, det har, som jeg har været inde på i dag. Men der er også andre måder, og jeg tænker selvfølgelig på Sandheds- og Forsoningskommissionen i Sydafrika, som blev ledet af den tidligere ærkebiskop Desmond Tutu. Jeg havde selv den store glæde at være til stede, da Desmond Tutu var i han prædikede i Københavns Domkirke her sidste år, og jeg synes, man må sige, at ikke alene er han som person en stærk karismatisk person, men hvad der er meget vigtigt, så de handlinger, han har stået som leder af, det synes jeg gør ham til et stort forbillede i vores tid. Efter at demokratiet var blevet indført i Sydafrika, efter at Nelson Mandela var blevet valgt til præsident i 1994, der stod man netop i den situation, som lignede retsopgørssituationen i Danmark. I apartheid-tiden var der sådan set fra begge sider i konflikten blevet begået nogle meget alvorlige forbrydelser, nogle utrolige grusomheder imellem landsmænd.
Og i den situation, der valgte man altså, hvad jeg vil betegne som en ret genial model i Sydafrika. Man lavede det simpelthen, man skruede det sådan sammen i Sandheds- og Forsoningskommissionen, at hvis forbryderne ville indrømme deres skyld, så blev de frisat. Så ville de ikke få nogen straf. Det vil sige, at hvis man kunne få folk til at stille sig frem, og det skulle de gøre offentligt, hvis forbryderne stillede sig offentligt frem og i detaljer redegjorde for, hvilke forbrydelser de havde begået, hvis de lagde det hele på bordet og fortalte, hvad det var, de havde foretaget sig, så fik de ikke nogen straf. Hvis omvendt folk benægtede, at de havde begået de forbrydelser, som de var sigtet for, så tog man det almindelige retsapparat i anvendelse. Så sagde man, jamen, hvis ikke du indrømmer, så kører der en retssag, og hvis folk så blev dømt under den retssag, jamen, så fik de en straf. Det var altså et valg, folk selv havde. Hvis man indrømmede og gjorde det offentligt, så slap man for at komme igennem retssag og straf. Det, der er pointen i den sag, det er netop det, at sandheden og så forsoningsprocessen hænger meget uløseligt sammen. Desmond Tutu, han gør meget ud af at skrive om, hvordan det netop er nødvendigt at få sandheden frem, før man kan tilgive. Og hvis man læser hans beretninger fra arbejdet i Sandheds- og Forsoningskommissionen, så kan man se, at det er ikke en overfladisk udgave af sandheden, han taler om. Den proces, som forløb dernede i mange år, den var meget detaljeret. Det handlede netop, som jeg også har været inde på i de her foredrag, om, at detaljerne, fakta, det var vigtigt at få det hele frem. Grusomhederne skulle fortælles, og de skulle fortælles helt ud til enden. Det, som Desmond Tutu også har lagt meget vægt på, det er, at forsoning eller tilgivelse, det er ikke et spørgsmål om at glemme. Det er ikke sådan, at når man så har tilgivet eller forsonet, så er den sag væk, og så behøver vi ikke at tænke mere på det. Tværtimod, man skal huske på de forbrydelser, der er blevet begået, for at undgå gentagelser, for at lære af de forbrydelser, må man blive ved med at have dem med i erindringen, og være klar over, at tilsvarende grusomheder kan ske igen. For at undgå gentagelsen må man huske. Desmond Tutu har også i et interview sagt det, formuleret det på den her måde, glemsel er vejen til helvede. Det har jeg brugt som motto for min bog om torturbødlen Birkedal, og jeg synes på en måde også, at det har været et fundament under det arbejde, jeg har fortalt om i de her foredrag, at hvis man glemmer, så er risikoen for at gentage forbrydelserne, traumerne, den er større. Vi har brug for at være bære den erindring videre om, hvad det er, mennesker kan finde på at begå af grusomheder i en tilspidset situation. Tilgivelse er selvfølgelig ikke nogen enkel sag, og det er især ikke enkelt at tilgive, hvis man er offret, eller hvis man er i familie eller nært knyttet til et offer. Det er selvfølgelig også et emne, som Desmond Tutu har beskæftiget sig med, og han er tit blevet spurgt, har jeg lagt mærke til i interviews, jamen kan man også tilgive dit, og kan man også tilgive dat, og så nævner journalister meget voldsomme forbrydelser. Kan man forlange af folk, at de skal tilgive, hvis deres egne børn for eksempel er blevet slået ihjel for øjnene af dem? Desmond Tutu siger, at man ikke kan kræve tilgivelse. Der er ingen, der kan forlange, at et menneske, der har været offer for en forbrydelse, skal tilgive forbryderen. Men han tilføjer også noget andet. Han siger nemlig, Gud smiler, hver gang et menneske tilgiver. Ingen fremtid uden tilgivelse hedder den bog, som Desmond Tutu har skrevet om sit arbejde i Sandheds- og Forsoningskommissionen. Og det er en bog, som jeg kan anbefale på det varmeste. Den indeholder for mig at se et koncentrat af, hvad der er nødvendigt for, at de frygtelige begivenheder, der stadigvæk foregår i vores nutid, at det er muligt at komme videre fra dem i de brandpunkter, der nu er rundt omkring i verden. Tilgivelse er en lettelse. Det er den historie, han fortæller igen og igen fra arbejdet i Sandheds- og Forsoningskommissionen. Og det, der er det mirakuløse ved tilgivelsen, det er, at den ikke kun er en lettelse for den forbryder, som bliver tilgivet. Den er også en lettelse for ofrene og for pårørende til de pårørende til ofrene, altså for dem, der giver tilgivelsen. Tilgivelse gør det muligt at leve videre.